Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. God aften, og velkommen til 2 timers mulighed for at stille spørgsmål til mig. Jeg hedder Andreas Steenberg. Jeg er politisk ordfører for Radikale Venstre inde på Christiansborg. Jeg har siddet i Folketinget siden 2011, og før det var jeg gymnasielærer. Og jeg blev radikal ved det første valg, jeg skulle stemme til i 2001, og det var der 2 årsager til. Det ene er, at jeg går ind for en socialliberal økonomi, hvor man løser for eksempel klimaudfordringerne, sundhed, uddannelse i fællesskab, men også har en ansvarlig økonomi, hvor det kan være muligt at drive virksomhed. Det andet er, at jeg går ind for, at vi har internationalt samarbejde og har en human indstilling til hinanden her i samfundet. Noget af det, jeg har arbejdet med faktisk alle de 20 år, jeg har været medlem, er, at jeg synes, danske statsborgere skal kunne bo med deres ægtefælle fra udlandet her i Danmark, hvor vi desværre ser alt for mange, der bliver udvist. Det kan være, at der er nogen af jer, der kommer ind på det i løbet af aftenen, men ellers er man jo velkommen til at spørge om alt muligt forskelligt. Og jeg vil gå over til det første spørgsmål, som er kommet ind på sms. Hvorfor siger du ikke nej, eller hvorfor siger du nej, undskyld, til at afskaffe forsvarsforbeholdet, eller hvorfor støtter jeg, at forsvarsforbeholdet skal afskaffes? Undskyld, jeg er kludret i det. Og det gør jeg, fordi jeg synes, det er helt tosset, at Danmark på forhånd siger nej til alle de missioner, man måtte aftale i EU. Jeg ønsker, at Danmark kan have mulighed for at deltage. Ligesom når der bliver besluttet en operation i NATO eller i FN, så kan Danmark sige fra gang til gang, jamen det her, det vil vi gerne være med til. Lige nu har vi i Folketinget stemt for at sende soldater til Baltikum, som led i en NATO-operation, hvor de så bliver en del af en fælles NATO-hær, en NATO-operation i Baltikum. Og det er fordi, vi mener, vi skal jo være klar til at kunne forsvare de NATO-lande mod en eventuel invasion. På samme måde vil jeg gerne have muligheden for at kunne sige ja til en EU-operation. For eksempel tror jeg, at det kunne være temmelig realistisk, at EU på et tidspunkt laver nogle operationer i Ukraine. Det kunne for eksempel være træningsmission af ukrainske soldater eller politifolk. Det kunne også være, når der forhåbentlig på et tidspunkt kommer en fred i Ukraine, at nogen skal vedligeholde den fred og have fredsbevarende styrker inde, ligesom Danmark og andre lande havde i Jugoslavien i 90'erne efter krigen der. Og hvis EU går ind og gør det, jamen så kan Danmark slet ikke være med, for vi siger nej til alt på forhånd. Og det har jeg igennem mange år synes var en dårlig idé, det her med at sige nej på forhånd. Og nu vil jeg så gerne have, at vi har muligheden for at sige ja, fordi vi tror, at efter det, der er sket i Ukraine, så vil der komme flere og flere missioner vedtaget af EU, hvor det vil give rigtig god mening, at Danmark kan være med til at deltage, fordi så kan vi tage vare på vores egen sikkerhed, men også gøre en forskel for demokrati og fred og frihed, for eksempel i Ukraine, men også i Baltikum og andre steder. Og så kommer der et nyt spørgsmål, jeg kigger ned på skærmen her. Der er en, der spørger på sms, hvorfor er I sådan et parti, der ligger midt imellem de andre? Og det synes jeg er et meget godt spørgsmål, fordi som radikal møder man tit den her fordom med, at radikale de vil dø ved et tag selvbord, de kan ikke bestemme sig for, hvad de vil spise. Og som nu afdøde Niels Helveg, der var radikal i Folketinget i mange år, sagde, jamen hvis man ser på min mave, så kan man se, at jeg har løst problemet ved bare at spise lidt af det hele. Og det er måske egentlig et meget godt svar på noget af det her, fordi når man er socialliberal, som jeg er, jamen så kan jeg godt se nogle fordele i at have et fællesskab. For eksempel det, at vi har en folkeskole, at vi har et sundhedsvæsen, hvor vi alle sammen kan få uddannelse og få hjælp til vores sygdom, uanset penge på. Og det er noget, vi løser i fællesskab, fordi sammen kan vi lave noget, der er bedre, end hvis vi bare går hver for sig. Men omvendt kan jeg også se, at nogle gange kan staten også bestemme for meget. Nogle gange skal mennesker også selv have lov til at bestemme, hvad de vil. Og det skal også være muligt at kunne drive en virksomhed, kunne eksportere varer
og også får lov at være en succes, selvom man så eventuelt har tjent lidt flere penge end andre, fordi man har arbejdet meget eller skabt en succesfuld virksomhed. Og det er der, det liberale ligger. Og det er derfor, vi har noget til fælles både med Venstre og Konservative på den ene side, og Socialdemokratiet og SF på den anden, og derfor har vi nogle snitflader til forskellige grupper. Men det, vi jo allerhelst ved, det er at få de partier, jeg nævnte før, til at samarbejde hen over midten, i stedet for yderfløjene. Så vi er et parti, der ligger der på midten. Så vi er det, fordi vi mener det. Det er det korte svar på det spørgsmål. Hvem peger på som statsminister? Og det har vi faktisk ikke afgjort endnu, fordi jeg tror, mange kan se, at vi har mange uenigheder med den statsminister, vi var med til at pege på sidst. Og det er jo især den økonomiske politik, men også værdipolitikken, og også det her spørgsmål om, hvordan leder man et land. Og vi har sagt næste gang, at vi vil ikke genudpege sådan en etpartiregering under Mette Frederiksen. Så jeg vil sige, at det kommer an på mange ting, hvem vi ender med at pege på primært, hvor meget vores politik vi kan få igennem, og om vi kan få en regering, der vil lave det her samarbejde på midten, hvor altså, vi ønsker jo enten en socialdemokratisk eller en borgerlig regering, der samarbejder med den anden, fordi det er der, vi tror, at politikken bliver mest fornuftig og socialliberal. Og i øvrigt også noget politik, der kan holde i mange år, fordi uanset hvem der så lige vinder magten, så er der stadig flertal for det, man har besluttet. Der kan for eksempel nævne den grønne omstilling. Jamen, hvis man skal have et virksomheder eller borgere, tror på, at det kan betale sig at investere i en elbil, eller det kan betale sig at investere i noget andet, end at virksomheden får strøm eller varme fra kulkraft, eller hvad det kan være. Hvis man skal tro på, at den investering nytter noget, så skal man også tro på, at en skat eller et tilskud, eller hvad det nu er, at det varer hen over en længere periode. Og det er derfor, vi er et parti, der meget gerne vil have de her brede forlig, fordi vi simpelthen tror på, at det gør, at de ting, vi beslutter på Christiansborg, kommer til at virke. Så vi kommer til at pege på en, der vil danne en flerpartiregering, og som vil samarbejde hen over midten. Og det bliver selvfølgelig noget, vi kommer til at sige mere om, når der på et tidspunkt kommer valg. Eller bliver valg, hedder det. Så er der en her, der spørger, hvorfor give pengepakker ud under en inflation? Og det spørgsmål er jeg sådan set glad for at blive stillet, fordi Radikal Venstre, jeg er også finansordfører samtidig med, og politisk ordfører, vi har lige sagt, at vi ikke vil være med til det. Og det er der flere årsager til. For det første synes vi, det skal være sådan, at man jo kan leve af de ydelser, vi har i Danmark. Og det vil sige, at hvis man mener, at ydelserne er for lave, så skal man jo ikke bare dele en check ud med et indgangsbeløb. Så skal vi jo kigge på ydelserne helt generelt. Og det vil vi gerne være med til, fordi vi har det, som vi populært kalder fattigdomsydelserne. Nogle ydelser, hvor man har meget, meget lidt, og det er især noget, der rammer børnefamilier. Og man ved, at når en familie ikke har så mange penge, og har svært ved at få et arbejde af forskellige årsager, hvis de så lever uden særlig mange muligheder, så ender børnene samme sted. Vi har jo faktisk uhyggeligt lidt social mobilitet. Vi har en stor gruppe af mennesker, som lever et liv på offentlig forsørgelse, og deres børn ender desværre i meget høj grad samme sted. Og derfor nytter det ikke noget at have de her fattigdomsydelser. Så man skal løse det helt permanent, og så skal man finansiere det, hvis man vil gøre noget ved det. Fordi det, der er problemet lige nu, hvor der er rigtig godt gang i økonomien, ikke kun i Danmark, men i hele verden, så stiger priserne. Det er fordi, der er mere efterspørgsel på træ eller på mikrochips eller hvad det kan være. Og hvis man så pumper endnu flere penge ud, vi har brugt rigtig mange penge under corona, så stiger priserne endnu mere. Og så risikerer man faktisk at gøre problemet med inflation større. Og det er derfor, vi har sagt nej til at dele de her checks ud, uden at det er finansieret i hvert fald. Fordi at det kan sådan set risikere at øge problemet. Og det er heller ikke sådan, fordi vi synes, man gav de grupper, som havde det aller værst, eller har det aller hårdest i den her periode. Så derfor sagde vi nej til det. Der er en, der spørger her, kan du være med til at forbedre det offentlige sundhedssystem? Og det håber jeg bestemt. Hvis du spørger mig, så synes jeg, en af de store udfordringer,
er, at der er flere patienter og flere muligheder for at behandle. Det er jo sådan set rigtig godt, at vores læger og sygeplejersker osv. er dygtige, og at der kommer nye typer medicin, nye typer af operationer osv. Problemet er, at vi har for få mennesker til at udføre det. Og det gør, at der er et stort hul imellem, hvad I som borgere og indbyggere her i Danmark forventer, og hvad der faktisk er muligt at levere. Og det er sundhedsvæsenet helt store udfordring. Det er der, hvor jeg synes, vi skal ture tage nogle diskussioner om dels forebyggelse. For det er klart, at vi kan løse noget af det her med, at folk har brug for i mindre grad at komme på sygehus. Det gælder ikke mindst mennesker, der har fået en eller anden form for sygdom, som ikke kan gå væk, det der hedder kroniske lidelser, hvor man skal leve med en sygdom, om det er sukkersyge eller en psykiatrisk lidelse, eller hvad det nu kan være. Hvordan kan vi undgå, at de mennesker skal ind på sygehus hele tiden? Selvfølgelig primært for deres egen skyld, men også fordi vi gerne vil kunne bruge pengene på noget andet. Det andet er, at vi peger på, at man skal turde prioritere nogle af de her behandlingsgarantier. Og sige, jamen er der nogle typer for sygdomme, hvor man godt kan vente lidt længere, fordi vi så vælger at prioritere pengene til de sygdomme, der er aller værst. Det er sådan et par bud på, hvordan jeg tror, vi får, at jer, der sidder derude, skal opleve, at sundhedsvæsenet er blevet forbedret. Så skal vi ture på Christiansborg og selvfølgelig hele samfundet tale ærligt om, at der skal foretages nogle prioriteringer, fordi vi har simpelthen ikke læger, sygeplejersker, socialassistenter osv. nok til at foretage alt det, der skal foretages. Så lige nu bliver der prioriteret ved at vente tider og arbejdspres og så videre bliver kastet ned over befolkningen og sundhedspersonale, men vi skal ture tage de der prioriteringer. Ja. Flere organisationer peger på den høje risiko for en ny finanskrise. Mener du, at Danmark er klar til det? Jeg tror aldrig, man skal kaste ud og sige, at man er klar til en krise, fordi det er klart, at hvis der kommer en finanskrise igen, hvor virksomheder og alt muligt andet har svært ved at skaffe penge til alle de investeringer, de gerne vil, så sætter det sig også i et land som vores. Der er jo rigtig meget af det, vi lever af i Danmark, der er eksport, og det vil sige, når sidst der var finanskrise, der var det i særlig grad USA, hvor det hele faldt sammen, og det satte sig så også ind i det tyske marked og så videre. Og så vælter tingene også ind i Danmark. Fordi vi jo sælger meget til USA og til andre EU-lande og i øvrigt til hele verden, og det er faktisk det, vi lever af. Det er det, der har gjort vores land rigt. Så nej, vi er ikke fuldstændig klar til det. Vi kan jo håbe, at vi har nogle virksomheder, som har en god konkurrenceevne, der kan stå igennem det. Vi kan håbe, at vi har en befolkning, som har kompetencer og evner til at omstille sig til noget andet og forhåbentlig lave nogle produkter, som stadig kan blive solgt og kan blive tjent penge på og skabe job til vores befolkning, selvom der skulle komme en finanskrise. Det er i hvert fald noget af det, der vi bestræber os på fra mit partis side, når jeg siger, at vi er socialliberale. Det skal være sådan, at erhvervslivet også har nogle fornuftige vilkår, så jeg håber, at vi kan stå igennem det, men helt klart tror jeg desværre ikke, man kan påstå, at vi er eller nogensinde kan blive. Der er inflation i Danmark, men hvad er inflation egentlig for noget? Og det spørgsmål, der kom ind på sms, og det er jo vigtigt at få afklaret. Det er jo ikke sådan et politisk spørgsmål, men inflation er et udtryk for, når priserne stiger. Og priser stiger typisk, fordi folk rigtig gerne vil købe flere ting. Og hvis der så ikke kan blive produceret mere mælk, for eksempel, så der kun er 100 liter mælk, det er et tænkt eksempel, men lige pludselig vil folk bare købe mælk helt vildt meget, jamen så stiger priserne på mælk. Og det er det, der sker lige nu i verdensøkonomien, at på grund af corona var nok det, der satte det i gang, der har været lukket rigtig meget produktion ned i Kina. Det vil sige, at mængden af varer er faldet, men efterspørgselen stiger, og så stiger priserne, og det er så det, der rammer rigtig mange mennesker. Det her Ukraine-krig har så ikke gjort det bedre, fordi nu er der en stor produktion af korn, for eksempel, der er stoppet, fordi Ukraine har produceret meget korn, bare som et eksempel. Så er der alle de her samhandelsmønstre med Rusland, som jo er blevet lukket ned.
på grund af sanktionerne. Det gør så, at priserne stiger endnu mere. Ikke mindst på gas og andet, som er ramt af de her sanktioner. Og det er jo så det, der gør, at nogle borgere sidder og kigger på, at priserne på mad, eller priserne på at varme huset op, eller på strøm, eller på benzin til bilen, eller hvad det kan være, stiger. Det skaber selvfølgelig et problem for nogle mennesker. Men heldigvis har vi generelt rimelig meget opsparing, der skulle gerne være noget at stå imod. Hvornår kan vi købe lovlig has? Og svaret på det er, at det er, når der er et flertal for at gøre det lovligt. Og i mit parti har vi foreslået at lave et 5-årigt forsøg, hvor vi siger, lad os prøve at se, hvad sker der, hvis vi lader for eksempel apoteker eller andre sælge has. Og det er grunden til, at vi gerne vil lave sådan et forsøg, det er, fordi vi ser for os, at vi forhåbentlig kan trække en del aktivitet, økonomi ud af kriminelle bander. Det er jo et af de store markeder for bander og andre. Det andet er, at vi jo gerne ser, jamen, stiger forbruget egentlig. Vi ved, at ganske mange borgere ryger has eller spiser det alligevel. Og hvis man så kunne få det ind i nogle kontrollerede former, hvor man er sikker på, at det er, altså, man skal jo ikke kalde has sundt, men at man er sikker på, hvad er der i det, folk køber, fordi man laver en kontrol af det, så folk får købt noget, der ikke er ekstra farligt, og kan man så også få en eller anden produktion i gang, og måske også en indtægt, som kan bruges på forebyggelse eller noget andet. Så det har vi foreslået, men der har ikke vist sig at være et flertal for det endnu. Det er noget, der bliver diskuteret fra tid til anden i Folketinget, men noget flertal er der ikke blevet fundet endnu. Så er der en telefon. Det er Axel fra København. Velkommen til, Axel. Tak skal du have. Ja, jeg skal lige have blændet billedet af dig ned, Andreas Kling. Fordi det tidsforskud, det er noget så forvirring. Går jeg klart igennem teksten? Er der lyd? Der er lyd. Jeg kan høre dig. Velkommen til, Axel. Tak skal du have. Jeg er 71 år, og mine forældre stemte radikalt for mange år siden. De er ikke mere. Ikke at vi snakkede meget politik hjemme, men jeg fornemmede, at det var et spørgsmål om, altså vi er jo efterkrigsbørn, jeg er fra 1950, og de var temmelig grebet af hele 2. verdenskrig, og stemte radikalt, fordi det radikale dengang var, ville have dæmpning af forsvarsudgifterne og sådan noget. Det var bare lidt for at antyde, hvad jeg er for en. Men her sagde jeg ud fra en blandet begrundelse, så stemmer jeg til venstre på midten, ikke? Uden at være revolutionær. Men jeg vil spørge dig om to ting. Jeg kan se på dit tv fra Folketingstidene, eller Folketingstv, at du har matematisk student, og at du har undervist. Så vil jeg spørge dig, jeg har læst datalogi nede på RUC for 40 år tid siden, og RUC skulle jo være en leverandør af datalærer til gymnasieskolerne. Men der gik kulørt kluder i, om RUC overhovedet skulle overleve og så videre. Og jeg skønner, at dataundervisningen rundt omkring er blevet 20 år forsinket. Så vil jeg spørge dig, du er matematisk student. Mener du, at datalogi og forudsætningerne for at blive en god datalog eller databehandler har med matematik at gøre? Altid? Ja, det må jeg ende om, det ikke lige har tænkt over, men nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, sådan man kan blive en god datalog uden at kunne specielt meget matematik. Jeg tror ikke nødvendigvis, det hænger sammen. Flot. Det var flot. Tillykke, du har lige fået 13 efter den gamle skole. Sådan. Det er jeg glad for. Så opnåede jeg i hvert fald noget i aften. Det kan du tro. Hvad hedder det nu? Jeg har altid sympati for politiske partier, som ikke er demagogiske, og som lige netop gør det, du gør nu, at du indrømmer, at det vil jeg ikke. Det er virkelig hatten af. Nej, men fordi jeg har en radioteknisk baggrund, inden jeg kom på RUC, som de sådan sagde.
Men så, i 1979, så siger jeg til vores professor dernede, skal man, da jeg ville på datastudiet, om skal man kun matematik for at komme her hos dig? Der kom næsten 2 per år. De første mange år var det kun 2 studenter per år, der kom. Nej, om man skal matematik for at komme ind? Nej, man skal købmandsregning og logik, det er meget væsentligt. Og så kendskab til et andet fag, et fagområde, og der er mit, det var medieområdet, der er baggrund. Men det korte og lange er, det var flot, men jeg mener, at det er en katastrofe på landet, at vi blev forsinket med den. At RUC skulle være den eneste leverandør af datalærer til gymnasierne, og det blev forsinket. Nu står vi så med alle de der teknikanter, og I tror, I kan regulere dem. Det bliver aldrig til en skid. Det er et slag i luften. De kommer aldrig ud med deres rådata. Det var så det. Så vil jeg spørge dig om noget andet. Det er jo medier. Er du klar over, hvor få gammeldags dagblade, som er radikale? Ja, der er ikke nogen tilbage. Jo. Skive Folkeblad er en lille smule. Ja, jeg sidder med en gammel oversigt her, og jeg ved, at Ekstrabladet regnes faktisk i mediekredset for at være radikalt. I hvert fald kulturradikalt. Okay. Ja, og politikken. Men, hvordan har du det sammen med alt det der med forsvaret der? Og, der er en ting, som jeg mener, at jeg er venlig stemt over for det, men der er en ting, som er springende. Du kan høre det nogle gange boble op. Det er det der med atomvåbnene og NATO's first strike tankegang. De afskriver sig. Ja, nu startede du også, Axel, med at fortælle om dine forældre, der var radikale, fordi at vi dengang var imod flere investeringer i forsvaret. Der har Radikale Venstre de sidste 20-30 år skiftet lidt holdning efter murens fald. Vi var jo med i regeringen i 90'erne, hvor vi havde en radikal udenrigsminister, der var med til at sende til Danmark i operationen nede i Ex-Jugoslavien. Og derfor er vi i stigende grad blevet tilhængere af at have et militær, og har også støttet, at vi har sendt forsvaret afsted til andre lande. Og vi støtter også i den nuværende situation, at Danmark øger sine forsvarsbudgetter, fordi vi sådan egentlig har lyst for at sige det lige ud, men fordi vi mener, at det er nødvendigt i den situation, vi står i, hvor vi jo for første gang siden 2. verdenskrig, og det er jo det nye, ser, at et andet land i Europa invaderer et land og siger, at det der land, det er vores. Og det gør jo, at det forsvarssamarbejde, vi har i NATO, og forhåbentlig det samarbejde, Danmark også kan blive en del af EU, det bliver meget mere nødvendigt, og det bliver jo selvfølgelig også nødvendigt, at Danmark kan bidrage til det, så vi ikke er afhængige af, at det er amerikanerne, der skal forsvare Europa, og som vi også ser i Ukraine lige nu, er det i høj grad amerikanerne, der sender forskellige typer våben og hjælp ind til ukrainerne. Og det mener jeg simpelthen, at Danmark og Europa og EU skal kunne selv, og derfor støtter vi, at vi investerer i forsvar, fordi med det, vi har set i Rusland, så er det nok desværre nødvendigt. Ja, der var en ting, jeg tænkte på at spille ind på scenen, inden jeg bruger for meget tid, så lige til afslutningen fra min tid. Det er, Danmark har en ordning, der hedder, at vi har et forsvar. Nogle af de andre Europa-lande, EU-lande, de har en militær. Hvad skal vi pludselig? Jeg ved godt, der kommer helt den ballade om, at det skal altid fra gang til gang være et flertal i Folketinget, som siger ja eller nej. Men kan man risikere, at der kommer en konflikt mellem et land med en forsvarsordning og et land, som kan tillade sig at starte en angrebskrig eller en raskvild krig om gamle kolonier i Afrika eller sådan noget? Det synes jeg er noget mærkeligt. Vi har altså definitionen, at vi slår ikke først til, men vi har ikke noget mod at slå sidst. Altså. Okay. Men det danske forsvar har forandret sig lidt de sidste årtier, fordi vi har også flyttet vores kompetencer over til at have soldater, der kan sendes afsted
Altså også ud af ikke kun forsvar, men også lave mere offensive operationer, men også lave træningsoperationer og fredsbevarende operationer, ikke mindst, hvor vi jo var afsted i 90'erne, hvor det var det den første gang i nyere tid, at Danmark har haft mange soldater afsted. Ja, men ved du hvad? Ja. Men jeg vil bare minde om det der med data, at jeg tror personligt ikke på, at I nogensinde på tværs af landegrænser og sådan noget kommer til at kontrollere de der tech-giganter. Det er et slag i luften, det er for sent, og folk herhjemme er for uforberedte på den handelsalgoritme, der tapper data ud af deres såkaldte medie, sociale medietrafik. Mediesiden på de der tech-giganter, det er en sideeffekt. De vil have data om folks forbrug og deres relationer. Glem alt det om kontrol af de der. I kommer aldrig igennem til rådata. Kan være det pænt? Men Axel, nu jeg svarer lige på det, så tror jeg, at vi skal prøve at videre til en anden. Altså, jeg er helt enig med dig i, at det bliver rigtig svært at kontrollere Facebook og hvad de hedder alle sammen, men jeg mener, vi skal gøre forsøget. Fordi borgerne bruger så meget tid på de her medier, og vores børn gør det, og vores børn kommer til, og børnebørn osv. kommer til at leve i en verden med de her tech-giganter, så vi skal gøre forsøget. Og det er jo også en af grundene til, jeg går ind for EU og andre typer samarbejder, FN og hvad der ellers er, fordi det er der, vi skal kontrollere de ting. Og så tror jeg, vi går videre til det næste spørgsmål. Kommer et op på skærmen her. Ønsker du et føderalt EU? Og nej, det går jeg egentlig ikke og har nogen ambitioner om. Altså, der er jo på nogle områder, hvor man i EU-systemet har sagt, man beslutter ting med flertalsafgørelser, og det er jo sådan lidt en vej mod et føderalt EU. Men der er også store dele af EU, som er de enkelte nationalstater, som beslutter selv, for eksempel det, vi skal stemme om her 1. juni, hvor det er jo stadigvæk, hvis vi kommer med i det her forsvarssamarbejde, så vil det være fra gang til gang det enkelte medlemsland, der beslutter, om de vil sende soldater afsted i den fælles EU-mission, der er. Det har jeg ikke tænkt mig at lave om. Jeg tror, vi skal arbejde rigtig meget med, at EU, også EU, bliver bedre til at løse nogle af de store problemer, ligesom Folketinget skal være. Så lad os starte med det system, vi har i første omgang, og så synes jeg, at Danmark skal melde sig ind og ikke have forbehold. Og nu starter vi forhåbentlig med at kunne få et ja til at komme af med forsvarsforbeholdet, så vi i den her situation kan være med i de operationer, der fremover, tror jeg, kan give mening for Danmark at være med i. Så er der Michelle. Det var et lidt længere spørgsmål, derfor jeg kigger lidt et stykke tid. Hvad er din holdning til kriminelle indvandrere? Skal de afsone deres straf i Danmark eller i deres hjemland? Og indvandrere nu, hvis vi tager kriminelle, så definerer jeg det som, at man har fået en fængselsstraf, betinget eller ubetinget. Og det er fordi, der er nogle af mine kollegaer på højre side, der definerer kriminelle som, hvis man for eksempel har fået en fartbøde. Og det, jeg definerer kriminelle som fængselsstraf. Og er man indvandrer, så mener jeg, at man skal udvises ved fængselsstraf. Og så er det sådan, at vi giver folk straffen her i Danmark, og så når de har udstået straffen, så bliver de så udvist, hvis vi har en hjemsendelsesaftale med Danmark. Og det har jeg ikke tænkt mig, eller ikke undskyld, hvis vi har en hjemsendelsesaftale med det land, vedkommende kom fra oprindeligt. Det har jeg ikke tænkt mig at lave om på. Der, hvor der så er en diskussion, det er, at der er nogle af mine kollegaer, der definerer indvandrere som også værende folk, som faktisk er født her, og måske endda har statsborgerskab her. Og der er en diskussion om, hvad er indvandrere? Fordi er man stadig indvandrer, fordi ens forældre eller bedsteforældre kom fra et andet land? Og er man indvandrer, selvom man måske har boet her i 40 år, man kun har boet måske de to første år af ens liv i et andet land? Og der har man jo aftalt mellem verdenslandene, at efter en eller anden periode af år, så er man altså det land, vedkommende bor i, ansvar. Så kan man ikke sige, at nu har vedkommende begået kriminalitet i Danmark, men det tør vi så af på det land, vedkommende boede i for mange år siden. Og det synes jeg jo er fornuftigt. Vi vil heller ikke finde os i, at et eller andet land sagde, nu er der en eller anden, der har begået drab her.
Men han boede i Danmark for 30 år siden, eller hans forældre boede i Danmark engang. Så nu skal I tage jer af ham. Det vil vi jo ikke finde os i Danmark, at vi skal tage os af nogle kriminelle, som stort set aldrig har været i landet. Og det er klart, der har jeg en uenighed med nogle partier på højrefløjen, hvor jeg siger, at på et eller andet tidspunkt er folk jo altså produkt af Danmark, og så må det være Danmarks ansvar at straffe dem og prøve at få dem til at stoppe med at lave kriminalitet igen. Det kan vi ikke tørre af på et eller andet land, som ikke har ansvaret for den borger. Så er kommet et spørgsmål på sms. Hvordan oplever du tonen på borgen? Og jeg vil sige, jeg oplever den som rigtig god, men det er også fordi, at jeg jo har mange timer derinde, og 99% af de timer, jeg arbejder, der er der jo ikke kamera på. Og der synes jeg virkelig, altså jeg har stor respekt for rigtig mange af mine kollegaer. Altså man er kun politiker, hvis man brænder for noget. Og alle mine kollegaer bruger masser af timer på at forsøge at gøre deres synspunkter gældende på forskellige måder og sætte sig ind i tingene. Så jeg oplever, at der er en god tone. Så er det måske det, spørgsmålet er lidt ledende hen mod, så synes jeg, at debatter især på sociale medier, men også i nogle af de mere traditionelle medier, bliver meget sort-hvide. Og nogle gange, når vi politikere bliver inviteret ind, så bliver sådan castet, næsten som var det et skuespil. Jamen, hvis den her siger det, er du så den, der indtager det synspunkt, fordi så har vi jo en god uenighed. Det vil sige, man bliver udvalgt til at komme i et medie ud fra, at man skal være uenig med en. Og det vil sige, at debatterne meget hurtigt bliver, at man skal være uenig, og journalisten, verden, søger, at folk skal være uenige, for ellers er det dårlige fjernsyner. Det synes jeg er en tit skidt tendens, og noget af det er vores skyld, noget af det er også den måde, medierne bygger op på. Og sociale medier er bare, synes jeg, et hårdt sted at være. Og det, jeg prøver at bestræbe mig selv på, og jeg er jo heller ikke perfekt eller noget som helst, men jeg prøver at sige, hvis bare man holder det til bolden, altså jeg er gammel fodbolddommer, og man må altid gerne tackle på bolden og sige, det her, det er virkelig en dårlig idé, men når det bliver personligt, og det bliver hadsk mod en person, så synes jeg, det går over grænsen. Og jeg har sikkert selv gjort nogle ting, der ikke har været helt nede af den linje, men det er i hvert fald det, jeg bestræber mig på. Og så prøver jeg at være en politiker, der prøver at komme med noget indhold, og ikke kun for at være uenig med nogle andre. Men det kan være svært, fordi rigtig mange nyhedsudsendelser og debatter er bygget op omkring, at folk skal være uenige, og det synes jeg godt, medierne kunne arbejde lidt med. Nogle gange kunne det også være interessant at have en indholdsmæssig debat, i stedet for bare at have en debat, der handler om at være uenig. Kunne I finde på at optage nogle af løsgængerne for at få flere mandater? Og vi kan godt finde på at optage løsgængere, ikke kun for at få flere mandater, men det skal jo helst være, fordi de eller vedkommende mener, at vedkommende er radikal. Og Radikal Venstre er jo faktisk stiftet tilbage for efterhånden over 115 år siden af nogle mennesker, der meldte sig ud af Venstre. Og som så var frie radikaler, kaldte de sig, og så blev de så Radikale Venstre. Så det ville være lidt hyggeligt, skal jeg bare sige, at jeg ikke vil tage imod løsgængere, fordi vi selv er stiftet af det for mange år siden. Det vi har vedtaget her for nylig, eller for et andet år siden, det er, at den gruppe, der er, skal være enige omkring at optage en person. Så det vil sige, at vi kommer til at skal have en diskussion med vedkommende og være sikre på, at vedkommende er radikal. Men ja, så kan man sådan set godt blive optaget i Radikale Venstre. Det har der også været flere forskellige folketingsmedlemmer, der har gjort gennem tiden. Hvordan vi sikrer, at nydanskere i højere grad kan få lov til at bidrage til samfundet? Og det er altså virkelig et spørgsmål, der ligger mig meget på sinde, fordi jeg synes, der er mange af de regler, vi har fået lavet omkring nydanskere i Danmark, som jeg synes har mistet sin mening. Lad mig give et eksempel. Hvis man gerne vil søge permanent ophold, altså få lov at blive her, så længe man vil, så det at have lavet deltidsarbejde, eller det har taget en uddannelse, det tæller ikke. Det er kun, at hvis man har lavet fuldtidsarbejde.
Og så jeg siger, hvorfor er det, at vi ikke siger til nye borgere, at det er en god idé at tage en uddannelse, men man skal i stedet for arbejde ufaglært? Vi har jo den udfordring i Danmark, at vi har rigtig mange arbejdsløse, der er ufaglærte. Så vi har sådan set ikke mangel på ufaglærte arbejdskraft. Så når vi siger til nydanskere, at vi skal sådan set bare arbejde ufaglært, så går de jo ind og konkurrerer med nogle af de danskere, der er ufaglærte. Men hvis der selvfølgelig var nogle nydanskere, der har lyst til at blive smed eller sygeplejerske eller noget helt tredje, så er det jo tudetosset, at man ikke siger, at jamen, hvis du uddanner dig, så tæller det. Noget andet er, at man jo nu har vendt hele udlændingeloven om og sagt, jamen, folk skal hjem til deres hjemland nærmest uanset hvad. Og hvorfor skal man det, hvis man har et arbejde? Jeg oplever rigtig mange mennesker, som er i arbejde, fungerer fint, har ikke gjort noget kriminelt, og har også lært dansk og så videre, så skal de lige pludselig sendes ud af landet. Og det giver jo ingen mening i en tid, hvor vi taler om, at vi mangler mennesker i økonomien. Hvorfor er det så, at mennesker, der er i landet, som arbejder, gerne vil arbejde, ikke kan få lov til det? Jeg vil så også vende spørgsmålet lidt om at sige, at jeg synes også, det er rimeligt at kræve, at nydanskere skal bidrage, hvis de gerne vil opnå permanent ophold og statsborgerskab og gerne vil have lov at blive, så synes jeg, det er fair nok at kræve, at man skal bidrage, men det skal så også være nogle fornuftige krav, sådan at det at arbejde deltid også tæller, og det at tage en uddannelse tæller, og at folk ikke bliver smidt ud, når nu de så rent faktisk bidrager, bare fordi, at man gerne vil af med nydanskere. Hvad skal førstegangskøbere gøre i dette marked? Der er jo en grænse for, hvor langt ud af byen man kan flytte. Og det er jo nok et spørgsmål, der mest handler om de lidt større byer, hvor det kan være dyrt, og hvor priserne er steget rigtig meget. Og der vil jeg lov at spole tiden ganske langt tilbage, fordi helt tilbage i 2002, der valgte man, at skatten på bolig, den skulle stå stille i kroner og øre. Og det har gjort, at priserne er steget rigtig, rigtig meget de sidste 30 år. Og det er ligesom svært at gøre noget ved i dag, men det er derfor, vi ser enormt høje priser. Og det er noget af det, der har revet landet allermest skævt, både mellem generationer, fordi der er jo selvfølgelig nogen, der har nogle huse, som lige pludselig er millioner af kroner værd, men da de blev solgt og købt og bygget for 50-60 år siden, der kostede de meget mindre. Så der er jo nogle mennesker, der lige pludselig har en formue. Den er, det har også revet landet skævt mellem land og by, fordi det er jo nogle bestemte byer, områder, postnumre, hvor priserne er steget, og hvor folk så har fået den her formue, hvorimod det har de ikke fået i landdistrikterne. Og det sidste er, at det jo så også vrider landet skævt i forhold til, jamen dem, der har kunne købe en bolig, i stedet for at lege eller i stedet for at bruge almen, jamen de har så fået en stor formue, og det har andre mennesker ikke fået. Så vi mener i Radikal Venstre, at man burde sørge for at have nogle skatter, og det vil selvfølgelig skabe en udfordring for nogen nu og her, men det vil gøre, at priserne bliver holdt på lidt mere fornuftigt leje, fordi der sker jo det, i særdeleshed i hovedstaden, at priserne er så høje, at som spørgeren her siger, jamen, så kan man have meget svært ved at købe en bolig, og så kan man så bo til leje, men det er også dyrt, og man vil jo gerne eje noget selv, så man kan få del af kagen selv, i stedet for at betale til en udlejer. Så det er et problem, men det er nogle strukturelle ting, der skal laves. Så lige nu og her er der desværre ikke så meget andet at gøre, end at man så må flytte lidt længere ud fra København eksempelvis, eller Aarhus, eller hvor det kan være, for at kunne finansiere og bo. Ellers så må man købe noget, der er mindre, og det er jo... Det er jo rigtig træls, men hvis ikke man har pengene, og bankerne ikke vil låne, fordi det er for mange millioner, jamen så er der desværre det er ikke så meget at gøre. Tænker du, at arveafgiften bør ændres? Det er jo penge, der allerede er betalt skat af. Og... Både fordi der er jo en arveafgift på, hvis man skal arve bygninger eller kroner og øre, og så er der en arveafgift på virksomheder. Arveafgiften på kroner og øre og bygninger, den har jeg ikke lyst til at ændre, og det er sådan lidt et kedeligt teknokrat argument, nemlig at det er en god skatteindtægt, der ikke har så mange negative effekter, og jeg vil meget hellere give en skattelettelse på arbejde, på indkomstskat for eksempel, eller på at investere i iværksætteri eller starte en ny virksomhed. Det synes jeg
landet vil få mere ud af, så jeg har sådan en prioritering. Der, hvor jeg synes, der er et problem, det er på virksomheder, der skal generationsskiftes. Der synes jeg, at vi har en interesse i som samfund, at virksomheder ikke bare bliver solgt, fordi så kan vi risikere, at arbejdspladserne flytter ud med, hvor man nu bliver solgt hen til. Det andet er, at jeg synes, så til gengæld det er fair nok, at man skal betale en eller anden skat, hvis man arver sin far eller mors eller onkels virksomhed. Men jeg synes, man skal kunne vide, hvad skatten er. Og der arbejder vi på at få igennem, at der skal laves en vurdering af, hvad en virksomhed er værd, som man kan sidde og lave med sin revisor, så man ved, hvad der skal betales af skat, og det ikke skal vurderes gennem flere år, hvad er en virksomhedsværdi. Så vi vil gerne have noget retssikkerhed og noget sikkerhed for, hvad er det for en skat, man skal betale. Og det kan så godt være, at det så gør, at staten får lidt færre penge ind, men så må vi jo diskutere det. Så det vil vi gerne ændre på virksomhedssiden, men på resten, der synes vi, at det er et fornuftigt sted at hente noget finansiering ind, og skal der gives en skattelettelse, er der nogle steder, hvor samfundet får mere ud af det. Hvorfor er finansloven så vigtig, og hvad sker der, hvis regeringen ikke får flertal? Finansloven er den helt store lov i Folketinget, hvor man skriver, hvad går alle penge til, som staten har. Og frit efter hukommelsen er det cirka 1.000 milliarder om året. Så det er finansloven, der i hver enkelt paragraf siger, hvor meget går der til sygehusene, eller det vil sige til regionerne, hvor meget går der til forsvaret, hvor meget går der til dit og dat. Så det er ligesom rammen for hele statens økonomi, og derfor er det en stor aftale hver eneste år. Og hvis regeringen ikke får flertal, det er et interessant spørgsmål. Nu er jeg lidt ude på tynd is, det beklager jeg. Men normalt vil en regering fremlægge en finanslov, og som er sådan en rimelig standard finanslov i august. Og hvis der så ikke bliver vedtaget noget inden 1. januar, så tror jeg, at der simpelthen sker det, at man bare kører videre med den finanslov, der er. Jeg tror, så vidt jeg ved, at det aldrig er sket, fordi enten så sørger en regering for at få et flertal, eller så udskriver den valg, så der kan ske noget nyt i Folketinget, så der kommer en ny regering, eller en regering kan få et styrket flertal, eller et nyt flertal, så de kan få en finanslov. Men hvis der sker det, man ikke får vedtaget en finanslov, så tror jeg, og jeg beklager, at det er en tro, så tror jeg altså bare, at den finanslov, der var i forvejen, vil køre videre. Skal Mette Frederiksen ikke igennem en rigsretssag, når Inger Støjberg skulle? Og det kommer jo, og det er igen Michelle, der spørger, undskyld, jeg glemte navnet. Det kommer jo helt an på, hvad den her granskningskommission siger omkring, hvad der er sket i den her såkaldte Mink-sag. Der sad jo en Instrukskommission, blev den kaldt, der undersøgte forløbet omkring Inger Støjberg og kom frem til, at der var sket noget lovligt, og at det var også noget, ministeren, det vil sige Inger Støjberg, burde have vidst, og så startede den her rigsretssag også. Og det er jo så spørgsmålet, hvad der kommer i den her såkaldte granskningskommission, som vi ikke helt ved, hvornår afrapporterer, men formentlig er inden for en måned, halvanden, det er i hvert fald det, vandrørene siger, og det må man så tage stilling til der. Altså, det kommer helt an på, hvad den kommission kommer frem til. Hvad vil det koste at afskaffe forsvarsforbehold? Det vil koste ingenting. Der ligger ikke nogen omkostning i det. Det er sådan, at i dag, når EU bliver enige om en mission, lige nu er der, så den helt oplagte mission at tale om, det er en fredsbevarende styrke i Bosnien. Og der er desværre, for nogle af jer, der husker det med krigen i 90'erne, borgerkrigen i det gamle Jugoslavien, er der igen lidt spændinger i gang på Balkan. Især blandt de lande, der ikke er medlem af EU endnu i hvert fald. Og når EU vedtager sådan en operation, så kan Danmark ikke engang være med. Og det vil vi gerne have muligheden for, at vi vil kunne. Og hvis vi så deltager i en operation, ligesom når vi deltager i noget i NATO eller i FN, så vil det jo så være de styrker, vi i forvejen har finansieret, vi så vil sende afsted. Så selve det at afskaffe forsvarsforbeholdet i sig selv, koster ikke nogen penge.
Skal vi nedlægge regionerne? Det synes jeg bestemt ikke. Jeg synes, det er ærgerligt, at vi har fået så store kommuner og regioner, for at være helt ærlig. Det er nok svært at vende tilbage, men jeg kan jo godt lide, at man ude lokalt er med til at beslutte, er det den cykelsti eller den cykelsti? Er det i den landsby, vi skal gøre noget ved skolen, eller er det inde i den store by? Eller hvad er det? Jeg kan godt lide, at folk er med til selv at bestemme. Og derfor synes jeg helt generelt, at når man så skal diskutere, hvor skal der være sundhedshuse, hvor skal der være lægebiler, hvor skal der være sygehus, hvad for nogle prioriteringer skal der være mellem byer, det synes jeg er rigtig godt, at man har indflydelse på tæt på ens nærområde. I stedet for, at jeg sidder på Christiansborg, og jeg bor i Aarhus og søger valg i Østjylland, skal jeg så sidde og beslutte, hvor lægebilerne på Lolland Falster skal være. Altså, jeg bilder mig ind, jeg måske ved lidt om Lolland Falster, men jeg ved slet ikke lige så meget som jer, der bor på Lolland Falster, så hvorfor ikke have noget mere lokalt demokrati om sådan en beslutning, end vi skal sidde inde i Folketinget? Så jeg er meget tilhænger af, at man prøver at lægge beslutninger ud til lokale niveauer, fordi så kan I bedre få indflydelse på det, at det bliver mennesker, der kommer på Lolland Falster i det her eksempel og bor der, og som I som vælgere og som borgere kan møde på gaden eller møde til en debat eller hvor det nu kan være, så beslutningen kommer tættere på, og derfor er jeg tilhænger af at bevare regionerne. Så har vi en igennem på telefon. Det er Helle fra Tønder. Ja, velkommen til. Jeg vil bare lige sige, fuck around the pussy. Jeg er lidt svært ved at høre, hvad du sagde, Helle. Der er vi lagt på, eller vedkommende røg af i hvert fald. Så vi kører et sms-spørgsmål i stedet for. Det er Philip, der spørger, hvilken ministerpost vil du mene egner dig bedst? Og det er tak for spørgsmålet, Philip. Det er altid dejligt at få sådan et ananas i egen juice. Altså, jeg ved det helt ærligt ikke. Altså, skulle jeg være kæk og lige sige statsminister her en tirsdag aften? Nej, jeg tror ikke, jeg vil egne mig til at være statsminister. Altså, jeg har arbejdet med mange ting, økonomi og transportpolitik især, så det vil nok være inden for de områder i en eller anden omegn, vil jeg tro, hvis jeg skulle få det bud. Og tak for, jeg tager det som en ros og en opfordring, Philip. Tak for det. Det er Jens, der spørger, kan du fortælle, hvor alle de milliarder, der er brugt under coronaepidemien, er kommet fra? Og det synes jeg er super at få det klarlagt, Jens. Tak for det spørgsmål. Dem har vi lånt, for at sige det ganske simpelt. Nu kan jeg ikke huske tallene helt eksakt her for hoften, men altså Danmark har øget sin gæld under corona. Så når vi har tvangslukket forskellige dele af samfundet, og sagt, nu må I ikke holde åben på restauranter eller skoler, eller hvor det kan være, så har folk fået deres løn alligevel, i hvert fald i et vist omfang, og det er simpelthen finansieret ved lån. Det samme, når vi har holdt hånden under virksomheder og givet dem tilskud, så er det simpelthen lån. Og det vil sige, at de penge skal selvfølgelig betales tilbage over årene. Det Danmark er heldig, det er, at vi siden 80'erne, men især siden 90'erne, har haft forskellige regeringer, der har været meget økonomisk ansvarlige, der har sørget for at afdrage på Danmarks gæld, så vi er et af de lande i verden, der har mindst gæld per indbygger. Og det er, fordi vi har betalt af på den, og vi har sørget for at have overskud på de offentlige finanser, som det hedder i mange år, og sørge for, at flere og flere mennesker er i beskæftigelse i Danmark, så kagen bliver større og større. Det gør, at vi synes godt, man har kunne optage de her lån for at håndtere den her coronaepidemi. Men det er selvfølgelig ikke noget, man kan blive ved med at gøre. Det kan mange af jer sikkert kende fra jeres private økonomi, at man kan jo ikke vi er ved med at låne, fordi på et eller andet tidspunkt stopper den fest jo, fordi de skal jo betales tilbage i de lån. Så er der en, der spørger, om vi kunne se et samarbejde med Moderaterne. Lars Løkke helt bestemt. Hvorfor ikke? Altså, nogle af de ting, Moderaterne og Lars Løkke har sagt indtil videre, det er jo noget af det, vi også har ment i mange år. Så det mener jeg helt bestemt. Og Lars Løkke er jo en dygtig politiker, og nu
Er der mange, der taler om, at han og Moderaterne lige om lidt vil komme med et lidt større politisk program, hvor vi får mere at vide om, hvad for nogle konkrete forslag, de kommer med i større omfang, end hvad de er kommet med tidligere. Og det glæder mig til at se, og jeg tror, der er sagtens, vi kan samarbejde med dem, ligesom med mange andre partier. Så er der en, der spørger på sms, om jeg synes, vi skal have kernekraft i Danmark. Og nej, det synes jeg ikke. Og det har sådan set ikke så meget at gøre med det, mange diskuterer, om det er for farligt. Men det er simpelthen fordi, at det vil tage alt for mange år at få bygget og få håndteret affald. Det er ikke fordi, jeg ikke tror, man kan både få det bygget og håndteret affald. Men vi har jo gennem 30, måske 40 år efterhånden, investeret rigtig meget i vedvarende energi, især vindmøller. Og der har vi nogle virksomheder og nogle investorer, som er rigtig erfarne i både at bygge og opsætte møller. De står så bare lige nu og tripper og siger, hvorfor får I ikke truffet nogle beslutninger, især om nogle store havvindmølleparker, energiøer ude i Nordsøen og i Østersøen, og de kan gå i gang for så vidt den dag i morgen med at sætte det op, hvis bare vi beslutter det. Og det kan vi ikke med kernekraft. Så Danmarks problem er sådan set ikke at få strøm fra kilder, der ikke udleder CO2. Det næste, det bliver at få omsat den strøm til noget virksomheder, som Aalborg Portland kan bruge, som kan omsættes til brændstof, til færger, til fly, til alt muligt andet. Altså det, der hedder Power to X. Det er jo der, vi skal investere. Noget andet er at investere i det, der hedder carbon capture, altså simpelthen indfange CO2 fra atmosfæren eller fra skorstene, så Aalborg Portland eller hvem det nu kan være, simpelthen stopper med at udlede CO2, fordi det bliver opfanget. Så det er nogle andre nye teknologier, vi skal i gang med. Hvad handler om at producere strøm? Der har vi sådan set vindmøllekraft, som de seneste udbud, vi har haft, faktisk er helt støttefri. Staten behøver for første gang i historien ikke at skal understøtte produktion af strøm, fordi vindmøller på hav også er blevet så billige, at det kan løbe rundt i sig selv. Og derfor er der ingen grund til at gå i gang med kernekraft i Danmark. Til gengæld synes jeg, at det er oplagt for mange andre lande, fordi at de har kernekraft etableret og har nogle værker, som de har planlagt at lukke. Og det vil være oplagt for dem at fortsætte med det. Og på den måde får Danmark jo på en eller anden måde kernekraft, fordi vi får jo af og til ganske meget strøm fra andre lande, fra Sverige eksempelvis, som jo indtil videre har kernekraft, men også fra Tyskland. Så på en eller anden måde har vi kernekraft, selvom vi ikke har det på vores eget territorie. Men der er ingen grund til at gå i gang med kernekraft. Det vil tage for lang tid, og det vil være for dyrt i forhold til det, vi kender. Og der, hvor vi skal sætte ind med teknologiudvikling, det er nogle andre steder end strømproduktion. Skal de offentlige ansatte ikke have mere i løn, så de også har råd til boliger til flere millioner, er der en, der spørger. Og det er også sådan i Danmark, vi vedtager ikke lønnen inde på Christiansborg. Det er noget, fagforeningerne aftaler med arbejdsgiverne, typisk hver andet, nogle gange hver fjerde år i overenskomster. Og derfor vil jeg ikke sidde og love, at der skal flere lønninger. Man skal også huske, hvis der bliver brugt flere penge på lønninger, så bliver der så brugt færre penge på for eksempel medicin eller noget andet. Så det er jo en samlet prioritering, og arbejdsgiverne skal foretage sig. Så jeg turnerer ikke rundt og lover lønstigninger til offentlige ansatte, fordi det skal dels finansieres, og så skal det jo så måske findes et andet sted i velfærdssamfundet. Men vi kan jo til gengæld se, at offentlige ansatte får lidt højere løn gennem de sidste år. Det er jo selvfølgelig, fordi de forhandler sig til det. Nu kommer der en pause, cirka en 4-5 minutter, hvor I får lidt reklamer. Og så er jeg klar til at svare på spørgsmål igen. Og jeg glæder mig til at læse og høre, hvad I har at spørge om. Velkommen her tilbage til Spørg Direkte, hvor du kan stille spørgsmål til mig, Andreas Steenberg. Jeg er medlem af Folketinget, politisk ordfører, finansordfører for Radikale Venstre. Jeg har været radikal i 20 år og været medlem af Folketinget siden 2011, og håber, jeg kan være med til at svare på det meste omkring, hvad I har lyst til at spørge om. Og nu må vi se, om der
kommer et spørgsmål her. Hvad synes du om Mette Frederiksen? Og altså, for at være helt ærlig, så bryder jeg mig ikke om sådan et spørgsmål, fordi jeg prøver at lade være med at synes noget om mennesker som person. Så det synes jeg, man skal prøve at holde ude af politik, og som jeg nævnte i den første time, altså jeg prøver at bestræbe mig på at gå efter bolden og noget substans. Så er der nogle ting for at tage noget politisk substans, jeg er uenig med Mette Frederiksen om. Jeg synes, vores udlændingepolitik har mistet sin mening. Altså når der sidste år var 630 danske statsborgere, der ikke kunne få lov at bo med en ægtefælle, bare fordi ægtefællen var fra et ikke-EU-land. Og det er selvom de aldrig har gjort noget kriminelt, de kan forsørge sig selv. Den danske statsborger har bare været uheldig at finde kærligheden i Storbritannien, Tyrkiet eller Serbien eller et eller andet sted i USA, uden et land uden for EU. Det synes jeg er helt forkert. På samme måde med folk, der er her i landet, der arbejder, hvor vi så lige pludselig udviser dem, selvom de ikke har gjort noget sådan noget, synes jeg er en dårlig idé. På samme måde på økonomi, hvor jeg synes, det der har skabt en stærk økonomi i Danmark, der gør, at vi lige nu bruger flere og flere penge på velfærd og klima og har flere mennesker i arbejde end nogensinde før, og det gør, at vi kan lave mange flere operationer på sygehusene end nogensinde før osv. Den økonomi, vi har, den er skabt, fordi nogen har turde lave reformer gennem historien. Der synes jeg også, Mette Frederiksen har lagt sig for tæt op af venstrefløjen i stedet for at lave nogle forlig hen over midten, hvor man tog hånd om nogle af de udfordringer, økonomien har. Så der er nogle ting, jeg er uenig med Mette Frederiksen om, og som jeg også kæmper for at få igennem og få forhandlet igennem, når vi gør det. Og det er det, jeg synes om hende. Jeg har ikke rigtig sådan nogle personlige ting at sige. Det synes jeg, man skal holde ud i hvert fald, når man er i det offentlige rum, som vi er her. Er det ikke på tide, at borgen hælder over til pensionisterne, da det er dem, der har bidraget til velfærden? Og jeg tror, at det er en, der hedder Preben, der spørger om det. Jeg tænker, at det Preben mener, at vi skal give pensionisterne flere penge. Og det kan jeg godt forstå, at man kunne synes var godt, især hvis man er pensionist selvfølgelig. Men jeg vil hellere bruge penge på uddannelse og på klima, fordi det er det, vi skal leve af i fremtiden. Vi skal leve af, at vi kan lave de bæredygtige løsninger, som vi kan tage en højere pris for. Se på vindmølleindustrien, se på også i øvrigt også noget af det, nogen kalder sorte virksomheder, men altså vi har et landbrug, der er gået forrest, og som vi gerne vil have går endnu længere. Det tror vi på, at det, der kan gøre, at man også kan blive ved med at være et stort landbrugsland og eksportere varer der. Så jeg synes, vi skal investere i noget af det, vi skal leve af i fremtiden, som det primære. Det er ikke, fordi jeg har et ønske om at tage penge fra pensionisterne, men jeg går ikke rundt og lover guld og grønne skov den vej. Jeg vil meget hellere bruge pengene på det, vi skal leve af i fremtiden. Så er en, der spørger, om vi er for politisk korrekte i Radikale, og det kan vi helt sikkert være, for nu at være helt ærlig, og det må vi jo så arbejde med. Men det er også, fordi vi jo er et parti, der går ind for nogle principper. For eksempel omkring ligestilling, eller menneskerettigheder, eller man ikke må lave diskrimination. Og det kan godt nogle gange forekomme politisk korrekt, og det er moraliserende. Det er personligt af den skole, det skal man prøve at lade være med. Men om man har også nogle principper, hvor jeg synes, noget er for dårligt, og det, den indignation skal man selvfølgelig også kunne mærke. Er der kommet for mange midterpartier? Og det er jo nok ikke mig, der skal dømme det. Det skal I vælge jo, når I skal ned og stemme, for det er jo jer, der afgør, hvor mange partier, der skal have lov at komme ind. Jeg synes jo selvfølgelig kun, der er et rigtigt socialliberalt midterparti, og det er mit eget. Og jeg synes selvfølgelig, de andre er nogle dårlige kopier også, for at sige det med et smil. Men altså, vi har jo gennem historien haft mange forskellige midterpartier, Centrumdemokraterne for eksempel, som nogen ser måske kan huske, og det kan jo godt være, der kommer flere til. Det er jo ikke fordi, at Radikale Venstre har monopol på at være midterparti, så det kommer jo til at afgøre. Det er ikke mig, der skal gøre det. Jeg prøver bare selvfølgelig at arbejde for de synspunkter, jeg har.
Er den nyligt indgåede aftale om forøget forsvarsudgifter ambitiøs nok? Ja, det synes jeg, den er. Det er 18 milliarder ekstra om året. Og jeg tror, det der bliver den største udfordring på den korte bane, det er to ting. Er der overhovedet altså ledig ammunition, for eksempel, eller kampvogne, eller våben, forskellige typer frigatter, eller hvad det kan være til flåden? Er der overhovedet noget, der er ude at købe? Fordi lige nu er alle lande jo selvfølgelig i gang med at investere i forsvar. Noget af det første, vi skal i Danmark, det er at fylde vores lager op, efter også vi har doneret til Ukraine. Det er selvfølgelig også noget, amerikanerne er i gang med, så lige på den grå bane kan det simpelthen være svært at have noget at købe. Det andet er, har vi mennesker nok? Altså det her land, uanset om vi taler forsvar eller sundhed eller erhvervspolitik, den største udfordring for vores land er, har vi mennesker nok til at udføre alt det arbejde, vi gerne vil have lavet? Og det er uanset, om vi, når vi nu skal have flere soldater, eller vi skal have lavet flere havvindmølleparker, have lagt flere elkabler, eller have opereret og behandlet og plejet flere ældre, og have flere børn i børnehaver, har vi egentlig mennesker nok til alt det. Og det er jo derfor, at vi jo står på, at vi skal have lavet nogle reformer, vi skal have skatten på arbejde ned, så man sætter skatten på forurening og på bolig op, så vi får animeret flere til at arbejde. Vi skal have flere af de mennesker, der er uden for arbejdsmarkedet, ind på arbejdsmarkedet. Vi skal ture og diskutere pensionsalder og forskellige ydelser eller Arne-pension, som vi var imod. Og vi skal ture og diskutere international arbejdskraft, så vi skal ture lave ting om for at skaffe arbejdskraft. Det er også forsvarets største udfordring i forhold til at skabe bedre forsvar. Det er jo, der er nogle mennesker, der skal vælge at arbejde i forsvaret. Og det skal jo helst ikke gå ud over for eksempel politiet, hvor man kunne forestille sig, nogle af dem, der i dag er politimænd og kvinder, de kunne vælge forsvaret i stedet for. Men hvis vi så får en masse år i forsvaret, så mangler der i politiet, og så skal vi jo sørge for simpelthen at have nogle flere mennesker i økonomien, så vi kan løse det hele. Det er den største udfordring. Men jeg mener, at aftalen er ambitiøs nok, 18 milliarder om året, når den er fuldt kørt ind. Det er mange penge. Vil du kæmpe for det frie gymnasievalg? Og det vil jeg. Og det er måske lidt underligt, vil nogen mene. Men der er lidt en myte derude om, at der tidligere har været frit gymnasievalg. Det har der jo ikke været. Der har hver eneste år været mennesker, der er blevet fordelt. Og jeg vil lige give en stikpille til mine borgerlige kollegaer. Det er måske lidt uretfærdigt, når de ikke selvfølgelig er til stede i studiet her. Men hvis man for eksempel gerne vil sørge for, at der er gymnasier i hele Danmark, også i nogle af de mindre byer, så er man jo nødt til at træffe nogle valg om at sørge for, at de gymnasier har nogle elever. Og det gør jo, at man kan ikke lade store gymnasier, store byer udkonkurrere de små, hvis man gerne vil bevare små gymnasier. På samme måde nytter det heller ikke noget, at man begynder at få gymnasier i de store byer, hvor man på en eller anden måde får nogle A- og B-gymnasier, hvor de rige, eller de velhavende, eller nogen med en bestemt etnicitet går på et gymnasium, og så nogen på noget andet. Så derfor skal der være noget elevfordeling, men selvfølgelig skal man kunne søge ind på det gymnasium, og som udgangspunkt synes jeg, få et af de fire gymnasier, man helst vil. Men det kan godt være, at man får at vide, at man får et af de, dem, der står længere nede på listen. Fordi man kan ikke bare lade alle komme ind på det, de allerhelst vil. Det tror jeg faktisk heller ikke, at de borgerlige partier vil være med til. Fordi de også har, ved jeg, og respekterer og anerkender rigtig meget et hjerte for landdistrikterne og for nogle af de mindre byer og for decentralisering. Hvad vil du gøre for at stoppe dyremishandling i de kommende naturnationalparker? Og det er jo en varm kartofler, om jeg så må sige. Jeg har ikke fulgt debatten helt ned i detaljer, så jeg tror, spørgeren her sikkert har rigtig godt styr på det, fordi det er noget, rigtig mange går meget op i. Og det, der har været diskussion, det er nogle af de her hovdyr, som det primært er, det vil sige for eksempel heste, bison og hvad det nu kan være, der skal gå frit rundt. Jamen, får de mad nok? Og der har desværre været nogle eksempler på noget, der ikke er i orden, og der mener jeg, at man selvfølgelig skal have regler og myndigheder, der går ind og sørger for at regulere det.
Men jeg er ikke modstander af, at der er vilde dyr i nogle af de her naturnationalparker, fordi det kan være med til at give det, vi taler rigtig meget om, nemlig biodiversitet. Altså hvis der er et stort hovdyr, om det er en el eller hvad det kan være, der går rundt og træder ned og selvfølgelig har noget afføring, jamen så skaber det alt muligt liv for alt muligt andet, og derfor hænger de forskellige dyrearter sammen. Så jeg synes ikke, det er dyremishandling som sådan at have dyr, der skal leve vildt, men selvfølgelig skal man slå ned på nogle af de konkrete eksempler, jeg i hvert fald har set primært på sociale medier, hvor nogle dyr simpelthen ikke har fået nok at spise. Det bliver man selvfølgelig nødt til at håndtere, for ellers så er det ikke i orden. Hvor høj synes du, pensionsalderen skal være, og synes du, at det er i orden, at I hæver den uden at hæve jeres egen? Jeg synes, og det er Ejgil, der spørger, undskyld, jeg glemte navnet. Jeg synes, pensionsalderen skal følge levetiden opad. Så det vil sige, når man bliver ældre, og det er jo selvfølgelig en gennemsnitsbetragtning, men når man bliver ældre, så skal man også arbejde nogle flere år. Det er simpelthen for at få vores samfund til at hænge sammen. Fordi hvis vi gerne vil så meget på uddannelse, ældrepleje, gode rammevilkår for erhvervsliv, øget forsvar, så skal der være nogen til at levere arbejdet. Derfor synes jeg, at det er ansvarligt, at når man lever i flere år, at man så også arbejder flere år som udgangspunkt. Så ønsker jeg mig et system, hvor man taler lidt mere en differentieret pensionsalder, fordi at der kan være nogen, der ikke kan arbejde så lang tid, så kan der være nogen, for måske mig selv, det håber jeg, kan arbejde i mange år. Nogen har måske lyst til aldrig at stoppe med at arbejde. Så jeg vil gerne have sådan et mere fleksibelt system, så folk, der er nedslidte og syge, kan gå fra. Og det system, mener jeg, synes jeg også, vi var med til at lave. Og så spørger Ejgil om noget, som jeg er rigtig glad for, at Ejgil spørger om, fordi så kan jeg få slået den myte ihjel. Fordi der er nemlig nogen, der tror, at vi ikke i Folketinget har hævet vores egen pensionsalder. Det har vi besluttet at gøre. Så det, den kommer også til at følge middellevealderen opad. Men det er rigtigt nok, som Ejgil er inde på, at det startede man ikke med at gøre. Men jeg, så vidt jeg husker, lavede man det om for en 4-5 år siden. Nu må I have mig undskyld, hvis jeg husker forkert, men det har man lavet om, og det er selvfølgelig også kun rimeligt. Så kommer der et sms-spørgsmål her. Hvornår stopper I med at føre symbolpolitik på den grønne omstilling? Kan du nævne et eksempel på, hvor I gør en forskel? Og nu spørger jeg, eller vedkommende her, så ikke skrevet, hvad det er for noget, vedkommende mener af symbolpolitik. Men vedkommende vil så gerne have mig til at nævne et eksempel. Og jeg forhandlede en stor bilaftale sidste efterår, hvor vi valgte at sætte afgifterne på biler på vedvarende energi ned over en lang årrække. Og så satte vi afgifterne på biler på fossil energi, sort energi op. Og det kan vi jo se virker. Der bliver solgt flere og flere biler på vedvarende energi. Og der var i hvert fald for et par måneder siden, var det sådan, at elbiler var de mest solgte for første gang i Danmarks historie, så det er jo et eksempel på, hvordan den skattepolitik, vi har lavet på bilområdet, som Radikale har været med til sammen med andre partier selvfølgelig, hvordan den får folk til at købe nogle andre biler, der er mere klimavenlige. Så det er i hvert fald et eksempel, hvor jeg mener, at Folketinget, men selvfølgelig også Radikale Venstre, har været med til at gøre en forskel. Så er der en, der spørger her, jeg har læst, at man vil flytte 10. klasse væk fra folkeskolen. Hvad tænker Radikale om det? Det har vi faktisk ikke besluttet noget om. Jeg så godt, at det forslag kom, at man vil flytte 10. klasse fra folkeskolen til ungdomsuddannelserne. Og nu går jeg bare uden for, hvad jeg har talt med mit parti om, og lige prøver at give et par tanker med omkring det. Jeg tænker, at det kan give god mening, fordi man kan få koblet 10. klasse til ungdomsuddannelserne. Og jeg ved også, at der er nogle steder rundt omkring i landet, hvor man har, at 10. klasse og ungdomsuddannelsen sådan ligger geografisk tæt på hinanden, hvor man så egentlig kan lave ting sammen. Og det tænker jeg giver god mening. Det der selvfølgelig altid er, når man gør sådan nogle ting, så vil nogen sige, hvor skal de så ligge? Fordi skal det så være på erhvervsskolerne, eller skal det være på det almene gymnasium? Og hvad med økonomien? Skal man så fjerne økonomi fra kommunerne, og så lægge over til et gymnasium? Altså, hvem skal så stå for driften, hvis ikke det er kommunerne?
Og derfor kan det være sådan lidt mere besværligt at gøre, men jeg tænker umiddelbart, og vedkommende, der har skrevet, må gerne sende tankerne til mig bagefter, hvis vedkommende har en holdning til det. Men jeg tænker, at det kan give meget god mening at få en tættere sammenhæng mellem 10. klasse og ungdomsuddannelserne. Så umiddelbart tænker jeg, at det er et frisk forslag, som jeg synes, man skal se lidt nærmere på. Hvor ser du Radikale Venstre i næste regering, borgerlig, liberal eller socialistisk regering? Og jeg tror, der er det Henrik, der spørger. Der er lidt en toning i spørgsmålet, fordi jeg tror ikke, Mette Frederiksen, og det vil jeg nok heller ikke selv, vil kalde den nuværende regering socialistisk alligevel. Men det kommer simpelthen an på indholdet, Henrik. Og det kommer også an på det, jeg svarede i sidste time med, at vi jo har sagt, at vi ikke vil have en socialdemokratisk etpartiregering. Vi vil have en bredere regering, og vi vil have en regering, der samarbejder hen over midten. Altså, jeg synes jo, at VRK skal samarbejde med Socialdemokratiet, og Socialdemokratiet skal samarbejde med VRK, og så hvad der nu ellers er af partier, mit eget Liberale Alliance, Moderaterne, SF, hvad der nu er. Så jeg ønsker en regering, der samarbejder hen over midten, og det er fordi, jeg tror, hvis man på Christiansborg ligger det, jeg kalder rygmærkerne, og går lidt mindre op i, hvem vinder, hvem taber, men bare tænk, hvis vi nu alle sammen får gennemført noget i et bredt forlig, så får vi faktisk rykket noget på nogle af de store samfundsudfordringer, vores land har. Og det, derfor kommer det meget an på indholdet, og det ved jeg godt er noget, som Henrik og andre måske vil sige, ja, vi ved ikke, hvor vi har de radikale. Men vi har de radikale der, hvor vores politik er, og så må vi jo se, hvor vi kan få mest igennem. Hvordan finder man i et parti ud af, om der skal stemmes ja eller nej til afskaffelse af forsvarsforbeholdet? Og nu er jeg bare sådan at fortælle, hvordan jeg er ret sikker på, at det foregår i alle partier, altså alle partigrupper i Folketinget holder møde stort set hver dag. Og det er så der, man diskuterer, hvad skal man mene om forskellige ting. Og det er jo så der, man drøfter det. Så har alle partier selvfølgelig også medlemmer. Altså en medlemsorganisation, som også holder landsmøder og hovedbestyrelsesmøder, hvad det nu hedder i de forskellige partier, hvor partiet beslutter sin politik. For vores vedkommende har vi igennem efterhånden en 30-40 år været meget for det europæiske samarbejde, for EU-samarbejdet, så vi var sådan set imod forsvarsforbeholdet, da det blev lavet i 1993. Så vi har sådan set aldrig været tilhængere af det, så for os har det sådan set været rimelig nemt at gå ind for at fjerne det, fordi det har vi hele tiden ment. Så er det sms-spørgsmål. Hvordan får vi flere unge til at blive sygeplejersker og læger? Og det tror jeg er et spørgsmål, jeg ikke som politiker kan svare på. Og det er fordi, jeg tror ikke på, at unge mennesker vælger at blive sygeplejersker eller læger eller tømrer eller socioassistenter eller hvad der nu ellers er mangel på, ud fra at jeg sidder og siger det som politiker. Jeg tror, unge mennesker vælger en livsstil. De vælger et arbejde, de synes er en livsstil, hvor de gør en forskel og har en god livsstil, der giver noget til dem. Og derfor tror jeg, at det er en meget bredere spørgsmål, end hvad jeg lige tror, der skal til. Men jeg tror, man skal tale om nogle af de her professioner som noget fedt, og noget, hvor man gør en forskel for samfundet, og selvfølgelig for mennesker, eller for klima, nu nok ikke lige sygeplejersker og læger, men hvad det nu kan være, noget, hvor man kan være med til at løse noget, der er større end en selv. Og det vil sige, der ligger også en opgave hos fagforeninger, og selvfølgelig også arbejdsgiver, og nogle af jer, der måske er læger og sygeplejersker, jeg taler om, hvorfor er det her det rigtige kald, om jeg så må sige, at man skal bruge sit liv på. Og det tror jeg ikke er noget, jeg kan som politiker forklare et unge menneske. Det skal være en meget stor fælles indsats i vores samfund at få mennesker til at vælge nogle af de her uddannelser. Jeg synes, det er et godt liv at vælge for sig selv. Og det er et sødt spørgsmål, det er jeg glad for, at der er en, der spørger på sms. Hvordan er det at være jysk politiker i København, og husker du at komme hjem en gang imellem?
Nu tror jeg, at min hustru hjemme i Aarhus er ved at putte børn, forhåbentlig sover de lige nu, så hun ser nok ikke med, men det burde hun næsten, fordi det sidste spørgsmål, det vil jeg selvfølgelig svare ja til. Jeg husker at komme hjem en gang imellem, men jeg tror, både mine børn og min hustru synes, det godt kunne være oftere, men det er jo, der er sikkert også mange af jer derude, der har det, altså når man har et fedt arbejde, så vil man jo gerne arbejde med det, fordi man synes, det er fedt at gøre en forskel, og så har det nogle omkostninger. Det har det at være politiker også. Der er også nogle ting ved at have det her lidt dobbeltliv, at når jeg så er i Jylland, så prøver jeg at være til stede, når jeg er hjemme, og så er jeg heller ikke så tilgængelig for alt, hvad der foregår på Christiansborg og forskellige medier. Og det gør også, at der kommer nogle afbræk, og så når jeg så er i København, som jeg jo er lige nu, jamen så er der også et frirum til at arbejde igennem, så det giver også en adskillelse, som jeg tror kan være svært for nogen, der bor i København, hvornår man er på arbejde, hvornår man ikke er på arbejde. Så det, der er også nogle fordele ved det, men jeg lider nogle afsavn, og det gør min familie også, og derfor håber jeg selvfølgelig også, at det, jeg laver, er med til at gøre en forskel. Hvorfor hæver man ikke prisen på cigaretter med 50 kroner i stedet for 4 kroner ad gangen? Og det er det sms-spørgsmål, det er fremragende spørgsmål. Det mener jeg egentlig også, man burde gøre. Det, der er lidt paradoksalt, det er, at hvis man gør det, så får staten færre indtægter. Og derfor skal man jo så finde nogle penge et andet sted. Og det er nok derfor, at det er lidt nemmere sagt end gjort. Og hvorfor er det, at vi får færre penge ind, når vi hæver en afgift? Det er der to årsager til. Hvis afgiften på cigaretter bliver meget høj, så er der nogen, der lader være med at ryge. Og det er jo sådan set godt for sundheden, men ikke for pengekassen. Det andet er, at der vil være flere, dem der så ikke kan lade være med at ryge, eller ikke vil stoppe med at ryge, de vil så tage til for eksempel Tyskland og købe cigaretter, og så taber staten også indtægter. Og derfor taler man om, at hvis en afgift bliver for høj, så taber staten indtægter. Og det kan jo sådan set være udmærket, fordi folk så lader være med at ryge, men så skal man altså håndtere en udfordring i samfundsøkonomien eller i statens økonomi, hvor man så skal finde pengene et andet sted, enten spare dem eller hæve en anden skat med noget tilsvarende. Og det er nok derfor, det ikke lige sker, fordi det er noget, man skal finansiere. Hvornår kan vi lukke for Putins gas? Og jeg tror, at Danmark kan gøre det ret hurtigt. Men EU, det tager nok længere tid. Og det kræver jo, at man træffer nogle beslutninger om at producere energi på nogle andre måder. Og i øvrigt er det ikke kun Putins gas, det er også kul og olie, man importerer. Hvornår man kan gøre det, det har jeg meget svært ved at sige, hvis vi tager Europa som sådan, men jeg synes, man skal sætte et mål, at man gør det hurtigst muligt i hvert fald, og så sige, at det er i hvert fald inden for 3-4-5 år. Skal Danmark også garantere forsvar af Finland og Sverige, indtil de bliver medlemmer af NATO? Ja, det synes jeg, vi skal. Og jeg synes også, vi skal godkende, at de bliver medlemmer af NATO. Selvfølgelig skal vi forsvare de to lande, hvis de måtte blive invaderet. Det synes jeg, vi skal. Så de skal være med i NATO, og vi skal være med i EU's fælles forsvarspolitik, som Sverige og Finland i øvrigt er. Altså, det her er en tid til at have fælles forsvars- og sikkerhedspolitikker, både i NATO og i EU, fordi vi skal stå sammen, når hver enkelt land kan ikke forsvare sig selv eller lave operationer selv. Og jeg håber virkelig, at I alle sammen vil stemme ja 1. juni. Jeg synes, det vil være helt absurd, når Finland og Sverige melder sig ind i et fællesskab, at vi så skal fortsætte med at sige nej til et fællesskab. Men ja, jeg synes, vi skal forsvare de to lande selvfølgelig sammen med andre, fordi Danmark kan nok ikke hjælpe med at forsvare dem alene. Vi skal jo nok primært have amerikanerne med. Skal internet være en menneskeret? Nej, det synes jeg ikke. Jeg betragter internet som et forbrugsgode, og det må man købe, hvis man har lyst. Men det skal ikke være noget, man har ret til.
Hvorfor lytter I ikke til borgerforslagene inde på borgen? De bliver meget sjældent stemt igennem, selvom de har befolkningsopbakning. Og det er rigtigt, der er meget få af de borgerforslag, der har fået 50.000 underskrifter, som er blevet vedtaget. Og der er to forhold, jeg sådan har lagt mærke til generelt. Det ene er, at tit stiller man et forslag uden finansiering. Og det synes, man stiller et forslag, som for eksempel koster 1 milliard kroner, men der ikke er nogen finansieringsforslag, jamen så kommer det jo an på, om et flertal på Christiansborg vil finde den 1 milliard. Og jeg har set en del borgerforslag, hvor folk går og siger, ja, det er en god idé, men det koster mange penge, og dem har vi ikke lige, og vi har ikke rigtig lige noget forslag til, hvor vi skal finde dem, og så falder det jo på det. Og jeg ved ikke helt, hvordan man skal løse det, fordi vi kan jo ikke stemme forslag igennem uden at finansiere dem, fordi så går økonomien jo, dansk økonomi jo rabundus. Men vi kan jo ikke rigtig pålægge jer borgere og stille finansieringsforslag. Så nogle gange sker der jo det, at et forslag ikke bliver til noget, men så vender partierne tilbage til det. For eksempel gensidig forsørgerpligt. Det blev ikke vedtaget, men så noget tid efter, jeg tror det var halvandet år eller sådan noget, så vedtog man faktisk noget af det i en forhandling, hvor der så også var noget finansiering. Og noget andet, der gør sig gældende, det er, at der simpelthen ikke er flertal for dem i Folketinget. Og derfor må man jo så overveje sin stemme, når der bliver folketingsvalg, fordi det kan godt være, at et borgerforslag får 50.000 stemmer, men hvis ikke det kan få 90 mandater på Christiansborg, så kan det jo selvfølgelig ikke blive vedtaget. Så er der en, der spørger på sms, om jeg synes, den parlamentariske immunitet skal ophæves hos Claus Hjort Frederiksen, eller for Claus Hjort Frederiksen, tror jeg vil være det korrekte at sige. Det har vi ikke besluttet endnu i partiet. Vi har nogle møder både i partiet og med regeringen i den her uge, hvor vi så på bagkant af det vil tage stilling til det. Så det må jeg desværre sige, at det ved jeg simpelthen ikke endnu. Jeg har ikke gjort min egen stilling op, og det har vi heller ikke i partiet. Beklager, det er sådan set ikke for at svare udenom, men sådan er det i gang i valget med politik, at vi selvfølgelig venter og lige ser på tingene og taler med hinanden, inden vi træffer beslutning. Hvad tænker du om, at førtidspensionister igen er blevet overset med hensyn til lønstigning og hjælpepakker? Jamen altså, jeg synes, de der hjælpepakker var lidt underlige, fordi der var ikke rigtig nogen argumentation for, hvorfor de grupper skulle have, og andre ikke skulle. Og det var også en af grundene til, at vi ikke rigtig ville være med i dem. Der, hvor vi gerne vil gøre noget på ydelser, det er, så må jeg så sige til vedkommende her, det er ikke på førtidspensionister, det er det, vi kalder fattigdomsydelserne, altså hvor mennesker på kontanthjælp, særligt med børn, lever på nogle meget, meget lave ydelser. Og vi kan se, at de børn vokser op og også ender et sted, hvor de ikke har et godt og værdigt liv og bidrager og er i arbejde og i øvrigt har det godt. Og det vil sige, at vi har en enorm negativ social arv i nogle af de her mennesker, der vokser op, hvor forældrene er uden for arbejdsmarkedet på kontanthjælp. Og det skal vi have løst, og det er det, jeg allerhelst vil løse, må jeg så sige til spørgeren her, mere end stigningen på førtidspension. Går Radikale Venstre ind for et selvstændigt Grønland? Og både ja og nej, altså man har jo lavet en aftale med Grønland, både om selvstyre, men også om, at de kan få selvstændighed. Der er selvfølgelig en diskussion om det her bloktilskud, hvor det jo så vil indebære, at Grønland ikke i hvert fald i samme omfang får det, og derfor tror jeg, for at være helt ærlig, at min indstilling, men det er jo klart, at det skal også være grønlænderne selv, hvad de beslutter, vil være, at Danmark og Grønland har det bedst i rigsfællesskabet, men hvor Grønland beslutter så meget som overhovedet muligt selv, fordi det synes jeg sådan set er ret og rimeligt, men Grønland er et land, der både med forsvars- og sikkerhedspolitik, med Arktis, som ikke bliver mindre vigtigt med det, der er sket med Rusland, men også på nogle andre områder, så man ikke kan klare tingene selv. Så i hvert fald skal vi have et samarbejde, men meget gerne selvfølgelig i forhold til, hvad der har været historisk et samarbejde, som er mere på grønlændernes præmisser og med grønlændernes muligheder og rettigheder for at bestemme så meget som muligt selv.
Hvorfor bliver spillereklamer ikke forbudt i tv, ligesom øl- og spiritusreklamer? Er der en, der spørger på sms. Det mener Radikale Venstre også, man burde gøre. Men der er ikke flertal for det. Vi har rejst det af flere omgange, og en række partier synes, det skal have lov at fortsætte. Og jeg tror, de skal have lov at selv argumentere for det. Jeg synes, at det at spille, det gør meget lidt godt for noget i samfundet, og derfor synes jeg, man skulle forbyde spillereklamer, som kun får folk til at spille mere. Især nogle af de her reklamer, nu er jeg fodboldinteresseret og ser af til nogle fodboldkampe, altså hvor der kommer de her reklamer sådan midt i kampen, eller lige inden kampen starter, hvor man så kan spille på, hvem scorer næste mål, eller hvem får næste hjørne, eller sådan noget. Altså, der er kun animere til, at man spiller mere. Altså, jeg synes, man skal have sat en stopper for det, men der har ikke kunne laves et flertal for det endnu. Tror du, at der bliver udskrevet folketingsvalg i år? Der bliver i hvert fald udskrevet folketingsvalg inden for et år, fordi det skal være afholdt senest 5. juni. Og det der spørgsmål diskuterer vi jo meget på Christiansborg. Jeg tror, det kommer til efteråret, men altså, det kan også være, at det først kommer om et års tid. Jeg ved det selvfølgelig ikke, men... Men når jeg bliver spurgt, så tror jeg, ja, det tror jeg. Men jeg ved det ikke, så vi må se. Hvorfor er det kun mænd, der skal til session, og ikke også kvinder? Og session, det er jo det, mænd skal til, når de bliver 18, for at finde ud af, om de er duelige rent fysisk primært til at kunne komme i forsvaret og være værnepligtige. Og det er jo, fordi man gør, som man plejer, at det kun er mænd. Og i mit parti synes vi, at det skal være både mænd og kvinder. Jeg tror, at der er mange kvinder, der vil være ganske udmærkede soldater. Ligesom der er mange mænd, inklusive jeg selv, der har aftjent værnepligt, der ikke vil være særlig gode. Jeg var i hvert fald ikke specielt god til det, så jeg tror, at der kunne have været mange kvinder, der kunne have gjort det mindst lige så godt som jeg. Så jeg synes, man skulle lave værnepligt for begge køn. Nogle lovforslag er virkelig omfangsrige og komplekse. Kan det ikke blive for meget? Jo, det kan det. Altså for at være helt ærlig. Nogle gange sidder man som politiker med nogle lovforslag, som måske kan være flere hundrede sider, og er meget svære at forstå. Og det er især en udfordring for nogle af os, der er i lidt mindre partier, fordi man som oftest har mange ordførerskaber. Så man kan godt have både være for eksempel retsordfører, erhvervsordfører, skatteordfører, og så kommer der en uge, hvor man har måske et par tusind siders lovforslag, det kan være meget svært. Det man så typisk gør, og jeg får lige at tage en side på mig, jeg plejer at sige, at der er mange, der tror, at man skal have en bestemt uddannelse for at være politiker, det skal man ikke. Man kan sådan set, forstå mig ret, være dum som en dør. Det, der afgør, om man kan være politiker, det er jo, om vælgerne har valgt at stemme på en. Og det vil sige, at man repræsenterer nogle vælgere, det vil sige, at man skal som politiker have holdninger. Og så skal der være nogle vælgere, der har støttet de holdninger ved at stemme på en. Og derfor kan man jo gøre det, hvis der er noget, man ikke forstår, så kan man jo bede om i Folketingets udvalg, eller over hos en minister, og sige, at jeg vil gerne have lavere skat. Så det her skatteforslag her, hvad betyder det? Og så sidder der jo så en embedsmand og gennemgår det. Man kan selvfølgelig også gå i dialog med forskellige interesseorganisationer, fagbevægelse, naturfredningsforening, arbejdsgiverorganisationer, eller hvad det nu kan være af forskellige organisationer, som så er godt inde i stoffet at forklare, om vi synes, det her det er en dårlig lov for vores natur. Og så hvis man går op i at beskytte naturen, så kan man så sige, jamen så når Naturfredningsforeningen siger det, så tror jeg på det, og så er jeg så også skeptisk over for den her lov. Så vi kan få rigtig meget hjælp af alle mulige til at prøve at sige, hvad vil den her lov betyde, og så kan man jo så sætte det op i forhold til de holdninger, man har, og så tage stilling ud fra det. Så vi kan få meget hjælp, heldigvis, og det er rigtig vigtigt, så vi kan repræsenterer jer og de holdninger, som vi nu repræsenterer i de forskellige partier. Hvad er din holdning til, at vores politikere altid motiverer med pisk i stedet for gulerod?
Og den er nu egentlig ikke min holdning, at alle politikere gør det. Altså, jeg vil da mene, at mit parti er god også til at give noget gulerod en gang imellem, så jeg er simpelthen ikke enig i spørgsmålet. Det er jo sådan, at det, hvis man for eksempel tager en person, der har begået noget kriminelt, altså, så mener jeg jo, der skal være en straf. Altså, det er jo ikke, fordi vi pisker folk sådan bogstaveligt talt i dag, men der skal være en straf. Men for eksempel synes jeg også godt, der kan være en gulerod. Et eksempel, som jeg bruger meget tid på, det er for eksempel statsborgerskabsregler. Der er jo nogen, der mener, at man ikke skal kunne blive statsborger, hvis man har fået en fængselsstraf. Og det er sådan set til dels enig i, men jeg synes, det er klogt at sige, at hvis man har været lovlydig i et antal år, så kan man få lov. Fordi hvis vi nu siger til mennesker, jamen nu har du begået noget kriminelt, så kan du aldrig få nogle rettigheder. Hvad er så udgangen for et menneske, når man siger, det er lige meget, hvad du gør nu? Og der synes jeg, det er en rigtig god idé, at for eksempel på kriminalitet, at sige, at på et eller andet tidspunkt, hvis du har været lovlydig, jamen så kan der faktisk være nogle fordele til dig, fordi målet er jo at få folk til at lade være med at begå kriminalitet igen. Det kan jo ikke være målet, at man bare skal komme længere og længere væk fra sådan, hvad der er det rigtige at gøre. Så man skal nogle gange have både pisk og gulerod. Men jeg tager i hvert fald med i baghovedet, at der var en her, der mente, at vi politikere primært kommer med pisk, fordi det skal i hvert fald ikke kun være pisk. Hvor står Radikale i forhold til minimumsnormeringer i vuggestuer og børnehaver? Det er vi tilhængere af, og har været med i de aftaler og også den lovgivning, der er lavet. Vi synes, at det at investere i vores børn og unge, det er noget af det allervigtigste. Et faktum, som virkelig er trist, og som har overrasket mig, det er, at hver sjette barn forlader folkeskolen uden basale kompetencer i at kunne skrive, regne og læse. Hver sjette barn, cirka 15%. Det er 15%, der altså ikke har basale kompetencer. Og det er også derfor, man skal forstå, hvorfor der er så mange, der lever på offentlig forsørgelse. Det er simpelthen fordi, vi har ikke sørget for at give dem det, der skal til, for at de kan leve et frit og værdigt liv, hvor de tjener deres egen penge og kan tage stilling til ting selv. Og det er vi simpelthen nødt til at gøre bedre. Det kræver investeringer, blandt andet i minimumsnormeringer i vuggestuer og børnehave. Det er derfor, vi har støttet det, både økonomisk, men også støttet, at vi har lavet en lov omkring det, fordi vi skal simpelthen gøre det der bedre. Og vi skal selvfølgelig også gøre det bedre for nogle af dem, der ikke er de her 15%, fordi mennesker skal blive den bedste udgave af sig selv og opnå det, de gerne vil. Og det er ikke, fordi det skal være for samfundet eller økonomiens skyld, men mennesker skal have muligheder for at skabe det liv, der giver mening for dem. Og det gør vi altså ved at have gode skoler og vuggestuer, børnehaver, ungdomsuddannelser osv., hvad der nu er. Fordi det er der, vores befolkning får det, de kan bruge til at forme deres liv. Så det er vi store tilhængere af. Så er der en telefon, det er Daniel fra Esbjerg. God aften, ringer ind. God aften, Daniel. Velkommen til. Mange tak, og tusind tak, fordi du stiller op her på en tirsdag aften til at svare på spørgsmål direkte. Det synes jeg er rigtig fedt. Og tak, fordi du ringer ind, og tak selv. Velkommen. Jeg vil lige høre en gang. Den politiske plan, som hedder The Great Reset, er det noget, I taler om i Radikale Venstre? Det må jeg ind om, at det bliver et nej. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Så prøv at oplyse mig om det, Daniel. Jamen, bestemt da. Det er en politisk plan, som er udarbejdet af Klaus Schwab. Det er ham, som også har oprettet Verdensøkonomiske Forum, World Economic Forum, som det internationalt set hedder. Og han har en plan om, at alle mennesker skal af med alt, hvad de ejer og har. Det er noget, han direkte selv både har sagt og skrevet. Jeg har adskillige artikler om det. Alle mennesker skal helst af med alt, hvad de ejer og har. Med det formål, at så er de ikke længere, hvad skal man sige, så har de ikke længere interesse i materiale, så er de mere interesserede i at hjælpe andre mennesker, at hjælpe hinanden. Hvem der skal have alle menneskers ejendomme og ting, det melder historien jo så ikke noget om, men det kan man jo altid gætte på. Så går den også ud på, at vi helst ikke må bevæge os rundt udenfor. Vi skal faktisk allerhelst blive indenfor. Fordi udenfor er farligt. Der er bakterier og sygdomme, så vi skal ikke være udenfor. Vi skal være indenfor. Og han siger også selv, at han er utrolig inspireret af den kinesiske måde at leve på, hvor man jo lukker regioner og hele landet ned, hvis der er den mindste ting galt. Så det er sådan det er dybest set en utrolig farlig plan, i mine øjne i hvert fald, og noget, der kunne om
tales som neokommunistisk eller sådan noget. Ja, det er meget enig med dig i, Daniel. Det lyder da helt forfærdeligt. Jeg må, sige... Inden man får andre tanker, det er ikke noget, jeg står og finder på her. Det vil jeg gerne have lov til lige at slå fast. Det er ikke noget, jeg står og finder på. Man kan finde det. Det tror jeg heller ikke, Daniel. Nej. Altså, det er gode, men, du kan så være betrygget i, at det er ikke noget, vi har diskuteret, fordi det er i hvert fald ikke noget Radikale Venstre. Jeg tror heller ikke, der er nogen partier, der egentlig går ind for det. Jeg vil bare sige noget. De seneste år er jeg blevet mere og mere kritisk over for Kina. Og jeg synes, noget af det, der er sket under corona her, sker lige nu, det synes jeg er langt ude. Så en plan om, at man slet ikke må bevæge sig udenfor eller eje nogle ting, det er i hvert fald meget imod vores ideologi, og i øvrigt også de fleste partier, så vidt jeg ved. Det er jeg glad for at høre. Det er jo noget, der er mange, der ser på, som er noget virkelig farligt, og der er jo også stillet spørgsmål til det. Flere af dine kollegaer i Folketinget har jo stillet spørgsmål til Magnus Heunicke, om det var noget, man ville gå med i og tilslutte sig, hvortil Magnus Heunicke måtte svare, det ved vi ikke lige nu. Nå. Så måske du skulle tale med ham om det, med i morgen eller noget. Det kunne være. Jeg tror nu dog ikke, Socialdemokratiet går ind for det, men det er i hvert fald ikke den vej, vores samfund skal. Vi skal være et frit og demokratisk samfund, hvor folk også har privat ejendomsret. Ja, det synes jeg også. Men det synes Klaus Schwab i hvert fald ikke. Han har ikke beskrevet en bog om det, der udkom i 2020, der hedder COVID-19 The Great Reset. Okay. Det kan være, jeg skal gå ind og få det googlet, så jeg ved, hvad jeg skal være imod. Jeg har nogle artikler, en artikel blandt andet fra American Institute for Economic Research. Den vil jeg gerne sende til dig, hvis du vil have den. De er meget enige med den slags. Det skal du være velkommen til, Daniel. Det vil jeg gøre. Så har du i hvert fald noget, der i hvert fald er meget forankret i det, som Verdensøkonomiske Forum de siger, fordi det er skrevet af en journalist, som selv sad til stede under flere af møderne. Det er vigtigt, at vi kæmper imod det. Det er jeg helt enig med dig i. Tusind tak for det. Tak for det, Daniel. Så går vi videre til et sms-spørgsmål. Synes du, at Mink-sagen kunne være taklet anderledes? Ja, det mener jeg. Jeg mener i hvert fald, at regeringen skulle have brugt lidt mere tid til at have det der på plads, altså at der var lovhjemmel bag. Jeg tror så, at der, hvor vi var kommet på det tidspunkt, der skulle vi slå alle mink ned, fordi at corona spredte sig så hurtigt i mink. Men selvfølgelig skulle man have brugt tid på at have styr på lovgrundlaget. Hvad er din holdning til, at LGBT-personer har fået et krisecenter på Amager? Og nu er jeg ikke sikker på, hvad krisecenter det er på Amager, så jeg er lidt pas på det, men jeg synes helt generelt, at det er godt, at der er krisecenter også til LGBT-personer og til kvinder og mænd og alt muligt andet. Så det støtter jeg helt sikkert op om, fordi der er nok desværre nogle mennesker, der har brug for det. Om det så lige er et godt krisecenter på Amager, om det er korrekt placeret på Amager, det må jeg så lige være svarskyldig, men jeg støtter i hvert fald LGBT-sagen også, at der er krisecenter. Vil Danmarks abortrettigheder blive påvirket af, at de forbyder det i USA? Nej, det tror jeg ikke, og det skal det heller ikke. Altså, mennesker skal have ret til egen krop. Og jeg kan sagtens forstå mennesker, der ikke har lyst til at få en abort. Det er jo den enkeltes eget valg. Men jeg synes helt 100% af lovgivningen skal være sådan, at det bestemmer mennesker selv. Og det kan jeg ikke se for mig, vi laver om i Danmark. Og heldigvis har jeg ikke set nogen for alvor foreslå det, heller ikke efter det, der er sket i USA, hvor deres højeste ret har sagt, at nu må hver enkelt stat i USA selv bestemme. Jeg har ikke set nogen foreslå, at vi skal af med den frie abort i Danmark, og det glæder mig, fordi det må være den enkeltes eget valg. Vil I fjerne topskatten? Nej, det vil vi ikke. Vi vil hæve grænsen for, hvornår man betaler den. I dag er det sådan, og beklager, det bliver igen lidt frit efterkommelsen, at 20-25% af lønmodtageren betaler topskat. Det synes vi godt kan være noget mindre, så nogle af det, jeg vil kalde mellemindkomstgrupperne, bliver løftet ud af topskatten.
Og det er noget, vi har foreslået af et par omgange, og ikke rigtig noget, der har kunne opnås flertal for, fordi Dansk Folkeparti og selvfølgelig Socialdemokratiet og Venstrefløjen er imod, så det vil sige både den tidligere borgerlige regering, både med og uden Liberal Alliance i, kunne ikke rigtig komme nogen vegne med et flertal, og det har vi heller ikke kunnet desværre. Vi synes, det ville være en god idé, fordi det vil skabe en masse ekstra hænder i økonomien, mennesker i økonomien, og det har vi brug for. Som jeg har været inde på flere gange, et af vores største udfordringer her i Danmark er, om der er mennesker nok til at lave alt det arbejde, vi gerne vil have udført med grøn omstilling og ældrepleje og forsvar og i erhvervslivet, så vi også har fortjent nogle penge. Og det at fjerne topskatten vil selvfølgelig give rigtig meget, men vores forslag er at hæve grænsen for, hvornår man betaler. Hvad med fleksjobberne? Skal de så ikke stige lidt i løn, når nu alle andre gør det? Og det er Kasper, der spørger. Jeg skal indrømme her, at jeg er ikke helt skarp på hvordan fleksjobordningerne ser ud. Men jeg synes helt generelt, at alle de ydelser, vi har i øvrigt også fleksjob, skal følge inflationen med opad, og så skal man så finansiere det, når man laver finanslov. Og derfor tror jeg også, så vidt jeg husker fleksjobordningen, Kasper, vil der også være indbygget nogle stigninger, især nu, hvor vi ser, at inflationen er der. Der går så lidt tid, inden det slår igennem på fleksjob, men jeg, så vidt jeg husker den lovgivning, og det område der, så kommer også lønnen og udgifterne der til at stige. Hvad er din holdning til Kinas årlange angreb på Tibet? Det er selvfølgelig imod. Det tror jeg, alle danske politikere er. Altså, Kina foretager nogle ting både i Tibet og i Hongkong og over for forskellige muslimske mindretal internt i Kina, som ikke er i orden, også over for Taiwan. Altså, Kina agerer på en måde, der ikke er i orden, og det skal vi tage afstand fra. Og det er også en af de ting, jeg tror, vi sammen med den her invasion i Ukraine skal tage med, at det her, sådan en som mig, jeg er 38 år, jeg er vokset op med murens fald, da jeg var, hvad har jeg været der, 6 år, og så var det jo ligesom fred og demokrati, men vi har nu Rusland, men også Kina, som simpelthen agerer ud fra nogle værdier, som ligger meget fjern fra vores værdier med frihed og menneskerettigheder, demokrati og retsstat og ytringsfrihed, pressefrihed, den slags ting. Og der tror jeg, vi skal være mere opmærksomme på Kina de kommende år. Det er også en af grundene til, at vi for alt i verden skal deltage i de forsvars- og sikkerhedssamarbejder, der er. Fordi de lande, der vil noget andet end Kina og Rusland, skal stå sammen og skal hjælpe hinanden både med at få andre lande med på vores hold og samarbejde med andre lande i Afrika, Asien, Sydamerika, hvor det kan være. Og også at have forsvar, der kan gå imod, hvis det bliver nødvendigt. Hvordan ser det perfekte pensionssystem ud? Det er godt nok et svært spørgsmål. Jeg tror, hvis jeg vidste det, så havde vi jo nok foreslået det i Radikale Venstre, men jeg synes, man skal prøve at have et pensionssystem, hvor folk for det første selv sparer op. Det er et af de problemer, vi har i dag, at der er mange, der ikke sparer op til deres pension. Enten fordi de har en type job, typisk som freelancer, hvor de ikke sparer op, eller simpelthen ikke har et arbejde. Og det gør, at vi har meget stor forskel på pensionister. Nogle pensionister har ganske mange penge, fordi de har sparet op. Nogle af dem arbejder også og kan måske nærmest arbejde indtil de dør nærmest, og har lyst til det, ikke fordi de bliver tvunget, men har lyst til det, og har mange, mange penge og har store formuer. Og andre har så kun folkepensionen og eventuelt det, der bliver kaldt ældrechecken, den særlige tillægsydelse. Det vil sige, at der er meget stor ulighed, så hvis vi kan få alle til at spare op, så alle har noget mere, så vil det i hvert fald være godt. Og så synes jeg, at man skal lave en pensionsalder, der er meget mere differentieret ud fra, om man er blevet nedslidt. Og vi har selvfølgelig førtidspension, så har vi det, der hedder seniorpension, hvor man kan
komme lidt nemmere på pension de sidste 5 år inden ens pensionsalder. Så har vi efterløn, og så har vi så det her, der bliver kaldt den særlige pension, eller Arne-pension. Så vi har 4 ydelser nu, der gør, at man godt kan trække fra tidligere. Det synes jeg er fornuftigt. Det kan godt være, at man skal se på, om de alle 4 er nødvendige i samme omfang, især det, der ikke er førtidspension, men de 3 andre. Men et mere fleksibelt system, så man kan gå fra, når man har sparet op, eller når man er blevet nedslidt eller syg på en eller anden måde. Det synes jeg vil være det perfekte system. Så det var ikke så konkret, beklager, men mere fleksibelt end i dag, tror jeg, og mere opsparing, det vil være godt. Der har også været krænkelser på Gravens Hoved kostskole. Hvor er forarvelsen, når underklassens børn krænkes? Og det er et sms-spørgsmål, så jeg ved ikke, hvem det er fra, og jeg må simpelthen være ærlig og sige, at det har jeg ikke hørt om før. Men selvfølgelig er det ikke okay at krænke andre børn. Man skal jo ikke krænke nogen børn eller behandle dem dårligt, uanset hvor de går. Det siger sig selv. Og det, der selvfølgelig har været her med, det er, at der har jo været en stor dokumentar, som har sat fokus på det. Og det er jo nogle gange sådan, det er i den offentlige debat, at når der kommer et fokus på noget, så bliver det debatteret. Men selvfølgelig er det ikke okay, hvis der foregår noget andre steder. Det er ikke okay nogen steder, selvfølgelig. Hvad skal der til, for at I får mere indflydelse til næste valg? Og det kan jeg garantere vedkommende her, at det spørger vi os selv meget om og diskuterer meget i Radikale Venstre. Og det er ikke fordi, at der er noget gyldent svar, men det ene er selvfølgelig at få flere stemmer, men også at bruge vores mandater i de forhandlinger, der kommer. Og jeg tror, alle, der lytter med her eller ser med her, skal være klar på, at vi efter næste valg kan få nogle forhandlinger, der varer i lang tid. Ligesom vi i øvrigt har set tidligere i Danmarks historien, godt nok lidt mere end 20-30 år tilbage, men også ser i andre lande, at der kommer langvarige forhandlinger efter et valg, fordi vi vil i hvert fald forsøge at bruge vores mandater aktivt i de forhandlinger efter et valg, for at se, hvor meget indflydelse vi kan få efter et valg, fordi vi vil, og det vil alle partier selvfølgelig, have mere indflydelse, end vi har nu. Er der et internt opgør i Radikale Venstre, støtter hele partiet Sofie Carsten Nielsen som formand? Og nej, der er ikke noget internt opgør på vej, i hvert fald ikke, hvad jeg ved af. Og alle, der i partiet nu, støtter Sofie Carsten Nielsen som formand, så der er ikke noget på vej. Og igen, hvad jeg ved af, det kan jo være, der foregår noget bag min ryg, men det er nu ikke mit indtryk overhovedet. Kunne man forestille sig en mindre elafgift i fremtiden? Ja, det kan man. I den her uge bliver der faktisk først behandlet et lovforslag, der sætter elafgiften ned. Så den kommer til at blive sat ned. Og det kan sagtens være, at det kan give mening at sætte den mere ned, fordi vi vil gerne have, folk bruger strøm til opvarmning og alt muligt andet, i stedet for at brænde noget af, som udleder CO2. Og det er selvfølgelig ud fra en forudsætning om, at den strøm, vi har, den el, vi har, bliver produceret på en måde, der ikke udleder CO2. Så det kan sagtens være, at den kommer længere ned, men den bliver faktisk sat ned her. Jeg mener, at det bliver fra 1. juli, men igen, her må undskyld, hvis jeg husker forkert her fra hoften, men den bliver sat ned nu. Hvad synes du er det mest kritiske ved den socialdemokratiske regering? Og det er, at det virker til, at det er meget få, der beslutter, og det bliver meget magtfuldkommen. Og det sætter sig ud i alle mulige politikområder. Og det er derfor, som jeg har sagt et par gange i løbet af aftenen her, at vi ikke vil støtte en etpartiregering. Der er noget sundt i at have noget checks and balances i en regering. Altså, at der er forskellige partier, som man får bearbejdet tingene noget mere. Og det tror jeg, det væsentligste kritikpunkt, og det sætter sig så ned i værdipolitik eller økonomisk politik hele vejen, men det er den væsentligste anke fra vores side mod den regering, vi har nu. Hvad vil jeres mærkesag være i den nærstående valgkamp? Det er vi ikke helt besluttet endnu,
Men nogle ting kan jeg selvfølgelig sige, at det er for det første en ansvarlig økonomi. Også at vi får gjort noget ved den store samfundsudfordring, vi har med, at vi mangler mennesker i økonomien. Det andet er vores folkeskole og hele vores børn- og ungeområde, som jeg nævnte tidligere, at hver sjette barn forlader folkeskolen uden basale kompetencer i at læse, skrive og regne, og det er simpelthen ikke godt nok. Udover det mistrives mange børn og unge, det skal vi også have gjort noget ved, og det har vi lavet et stort udspil på. Så er der fået lavet mere sund fornuft, som jeg kalder det, i udlændingepolitikken. Der er mange, der beskylder Radikale Venstre for at være sådan en parti, der bare vil lukke alle ind, og vi er helt ligeglade med, om folk bidrager og kriminelle og sådan noget. Det er vi ikke. Men vi synes, der skal være nogle regler, der giver mening, og som er færre, som også fremmer integration. At det giver simpelthen ikke mening, at folk, der er blevet integreret og arbejder, og virksomheder og arbejdspladser har brugt tid på at få dem til at blive en del af arbejdspladsen, og så bliver de udvist. Altså, det giver jo ingen mening, hvis ikke det er fordi vedkommende har gjort noget forkert. På samme måde giver det heller ikke mening, at mennesker ikke kan komme og arbejde, eller ikke kan få lov at komme, hvis de er blevet gift med en dansk statsborger, bare fordi de er fra udlandet. Vi kan se, at der er mennesker, der kommer for at arbejde, der er i arbejde, som er gift med danske statsborger. Det er ikke dem, der fylder op i kriminalitetsstatistikkerne. Så der er nogle ting, der simpelthen ikke giver mening, og det kommer vi også til at gå til valg på. Og det sidste er selvfølgelig klimaet, og nu skriver de gode folk her til mig, det er det sidste spørgsmål, så får vi lige lagt et godt oplæg til, at de kan gå ud og stemme radikalt alle sammen. Men det sidste er selvfølgelig klimaet. Vi gerne vil have en CO2-skat, der giver alle incitamenter og grund til at prøve at komme af med CO2-udslip, samtidig med, at vi gerne vil investere i grøn energi. Og det kan så være, at det ikke bliver en del af valgkampen, fordi vi måske får det igennem den kommende måned, inden det bliver juli, og der går sommerferie i det, fordi der er jo forhandlinger i gang. Socialdemokratiet har spillet ud, Venstre Konservative har spillet ud, vi er kommet med et udspil, og vi håber meget, at vi kan få et bredt forlig hen over midten om en grøn skattereform og en massiv grøn omstilling, som jo også i de her tider pludselig har fået noget med sikkerhedspolitik at gøre, fordi hvis Danmark og Europa kan producere sin energi selv, i stedet for at købe den i Rusland, så kan vi jo lade være med at sende en masse milliarder derover. Og det var det sidste spørgsmål. Jeg synes, det har været rigtig gode spørgsmål. Jeg håber, at jer, der har lyttet med og set med, har fået noget ud af det og fået nogle svar omkring, hvad vi mener i Radikale Venstre, og også hvad jeg er for en type politiker. Det har i hvert fald været givende at sidde her. Og god aften, og god valgkamp til forsvarsforbeholdet her. Jeg håber, I stemmer ja til at fjerne forbeholdet. God aften.